Hjertelig velkommen her til ugen på Frederiksberg, de lokale nyheder her på Frederiksberg Lokal TV. På Rådhuset, der har de været, og i kommunalbestyrelsen, der har de talt meget om at gøre Frederiksberg grøn. Vi har jo også en Frederiksberg, specielt Frederiksberg grøn farve til bænker og alle mulige andre steder, så nu skal den være grøn. Det er måske ikke så nemt i det, man kalder Nordeuropas mest tættest befolkede by, men man kan i hvert fald gøre sit bedste. Og du kan også være med, fordi nu bliver der faktisk torsdag den 7. november på Frederiksberg Hovedbibliotek, bliver der holdt det, de kalder en mini-konference omkring biodiversitet. Det er gratis. Man går lige ind på frederiksberg.dk eller Frederiksberg Hovedbibliotek, så skal du lige tilmelde dig, så de ved, hvor mange der kommer. Der vil nemlig blive serveret sandwiches og drikkevarer. Det er Danmarks Naturfredningsforening her på Frederiksberg, det bæredygtige forsamlingshus er med. Og så har man lavet noget, der hedder Foreningen af Gårdlav her på Frederiksberg. Kommunen har nemlig besluttet at investere 25 millioner kroner til biodiversitet i det offentlige rum. Og der er altså den her Gårdlavsforening, der har til formål at fremme biodiversiteten i de her mange forskellige private gårdrum, som vi jo har efterhånden mange steder her på Frederiksberg. Efter at man for efterhånden mange år siden jo rev baggårdene ned og fik lavet nogle flotte græs og legepladser og træer og buske og så videre. Det kan man altså få mere at vide om her den torsdag den 7. november, og det er fra kl. 17-20. Husk at gå ind på hjemmesiden og tilmelde dig. Borgmester Michael Windfeldt, han havde kæden på her torsdag i sidste uge og skulle nemlig overrække priser. Det er til byens bedste facader. Det startede i 2016, så det er noget forholdsvis nyt. Hver andet år er det så facaderne i forskellige former, som man så præmierer. Og så er det 21 projekter, der var faktisk nomineret. Og det er også noget, du kan være med til, hvis du synes, at der er en bygning, der er blevet gjort ekstra meget ud af. Det kan være for eksempel, som du har set, Sparkøbmanden nede på Frederiksberg Allé, som jo har lavet ekstra, men de fik også rosende omtale faktisk. Du kan se meget mere omkring de her nye, flotte facader, for det er jo noget, vi godt kan lide at kigge på, og som vi på en eller anden måde kigger på alle sammen. Du kan se indslaget, vi var oppe og filme hele seancen deroppe i det, der hedder Håndbiblioteket på Frederiksberg Rådhus, og høre og se, hvem det er. Det kan du se lidt senere her i udsendelsen, eller ind på Frederiksberg Lokal TV på YouTube. Det er skoletid, det vil sige, at for jer, der har børn, der fylder 6 år til næste år, og er undervisningspligtige fra den 1. august til næste år, jamen så er det børnehaveklassen, for børnehaveklassen er obligatorisk åbenbart for alle børn. Egentlig skulle I have fået sådan en e-boks ting med, hvornår I kan gå op og besøge jeres skole til informationsmøde. Men der er muligheder fra den 4. november, så kan du gå op og få indskrevet dit barn på den skole, du nu hører til her på Frederiksberg. Genbrug er, skulle lige sige, det nye mantra, det skal vi ikke sige. Det er godt med genbrug, og det skal vi ikke. Jeg læste faktisk, at der er jo kommet sådan nogen, hvor man kan få gratis repareret sine ting her på Frederiksberg også. Der har vi også, der er faktisk allerede en reportage, det hedder De Grønne Dage, du kan gå ind og kigge på. Men ellers så er der ved Bispeengen genbrugsstation, allerede nu en sådan en genbrugssted, hvor du kan finde brugte møbler og køkkenudstyr og en række andre genbrugsting. Jeg så faktisk, at Siemens, det store tyske firma, har fået en pris her i Danmark omkring det, at fordi at deres hvidevarer, der kan man få reservedel til en rimelig penge helt tilbage, der er 12 år gamle, og det fik de altså på. Til sidst er der på søndag den 3. november kl. 11-15 i Kuben, gratis adgang, man kan bare gå op og kigge. Det er vinylmarkedet, og det er jo for alle nørderne, kan man sige, men også måske bare for os, der er lidt nysgerrige efter at se, hvad er det, og hvad koster de her vinyler egentlig nu til dags. Det er altså på søndag i Kuben på Dirk Passers Allé, når klokken den er 11, og frem til klokken den er 15. God fornøjelse. Den 24. oktober, så er der prisuddeling her på Frederiksberg.
Det er der jo gudskelov tit, og den her gang er det så den helt store af Frederiksbergfondens uddeling. Som altid finder de et af de flotte steder her på Frederiksberg. Sidste år var det Planetariet, i år var det Avenue T, der lagde lokaler til prisuddelingen. Det, der handler om, det er, at man hvert år så uddeler Frederiksbergfonden det, der hedder Frederiksbergprisen, som er på 100.000, og så har man en hæderspris, som er på 50.000 kroner til nogle af dem, som har gjort noget ekstraordinært i løbet af året, eller i løbet af mange år, kan man roligt sige. Det er et arrangement. Der er 400 mennesker til arrangementet, alle kommunalbestyrelser, notabilitet og alt muligt andet, og underholdning også. Der blev også præsenteret den nye formand, i hvert fald sådan i det offentlige, han er jo præsenteret før. Det var den forhenværende konservative borgmester Mads Lebæk, der stillede op, og nu er ny formand for Frederiksbergfonden. Og de sagde også pænt farvel til den mangeårige formand, Sys Rosing, som takkede pænt af her, officielt i hvert fald. Hun fik et skudsmål af den nye formand Mads Lebæk som en, der var innovativ og som havde forandret Frederiksbergfonden til det bedre og moderniseret faktisk Frederiksbergfonden, og også var den, der var med til at ansætte en direktør, sådan så at det blev et rigtig proft kørende. Frederiksbergfonden har jo en stor sum tilbage fra Frederiksbergs sparekassedagene, og de uddeler lidt over 12 millioner kroner til ting og sager her på Frederiksberg. Og du og din forening, hvad det måtte være, kan faktisk også søge de søger. Du kan faktisk gå ind på deres hjemmeside og se, hvordan man søger. Det er ikke så kompliceret, faktisk. Men til det her arrangement, så var det altså den nye formand, Mads Lebæk. Og direktøren for Frederiksbergfonden, det er jo Martin Dahl, og han var sammen med vores formand, Mads Lebæk, præsenteret hædersprisen. Og hædersprisen gik til direktøren for Strømfestivalen, og han hedder Frederik Birgit Schmidt. Han er en stor pioner inden for nye musikgenre. Han er festivaldirektør, musikproducent og radiovært. Tak til fonden, tak til Frederiksberg Kommune og alle de andre, der støtter os. Det, jeg laver, det handler om musik, som blev fortalt lige før. Jeg er opvokset over i Fuglebakken, og i Fuglebakken var der det, der hedder Bispeengbuen. Og dengang jeg var vokset, og det er jo i 80'erne og 90'erne, så var Bispeengbuen måske ikke det pæneste område. Tværtimod, det var en lille smule scruffy, men på et tidspunkt, og det har vel været omkring start af 90'erne, min mor og far sagde til mig, at der foregår sådan et teknoarrangement ned under Bispeengbuen, som Frederiksberg Kommune holdt dengang. Og det er gratis. Skulle ikke noget at tjekke det ud? Så tænker jeg, at det er lige præcis det, det handler om. Gratis kultur, fed musik, store højtalere, masser af bas. Jeg gik derned, og jeg var blown away. Både over det der byrum, som var i min baghave, nede bag Fuglebakken station. Nu er der en genbrugsstation. Men der var udendørs rave, og for dem, som ikke har været til udendørs rave, så synes jeg, at jeg skal komme til Strømfestival, eller Bas under Buen, eller nogle af de andre fede ting, der foregår i byen her. For det er lige præcis det, der handler om at være der, hvor folk er. Ikke sidde og vente. Gå ud og være, hvor du er. Men samtidig vil jeg også gerne sige, at en af de ting, jeg har oplevet på Frederiksberg, det er faktisk blevet mødt med en stor kærlighed og interesse for netop nye ting. Mange tænker, at den her kommune, det er måske en lille smule konservativ og kedelig. Tværtimod, for mig har det altså været et guldskatkammer og et æg, som man lige kunne åbne, hvis man spurgte på den rette måde. Og så ja, så var det åbent på Café Intim til en sjælden termin-koncert, eller i Cisternerne, under Buen, Rådhusets Klokketårn, alle de steder, hvor I kan opleve blandt andet strandfestivaler til stede. Og det der med at være til stede, det er meget, meget væsentligt. Jeg gik på Musikhøjskolen her på Frederiksberg, dengang den stadig var ude i byrådet, og sammen med min gode ven Sune, der sad hernede og kiggede til musikundervisning hos en helt fantastisk gammel hasmulende jazztrommeslager, der hedder Carl Schmidt. Og Carl Schmidt, han sagde bare, at hvis du skal spille noget med musik, så skal du spille på alle instrumenter, ellers kunne du ikke være med her. Og det er selvfølgelig det, der er en udfordring, om egentlig bare, som jeg gerne vil lave teknomusik. Men jeg sad simpelthen sammen med Carl Schmidt og alle vennerne og øvede i at spille musik. Og efter lang tid fandt jeg ud af, at det handler måske ikke kun om at spille musik, men også om at præsentere den for folk. Og langsomt fik jeg drejet mig hen i den retning, hvor jeg er nu glad og tilfreds ved at kunne præsentere for andre mennesker. Og det gælder både de helt unge, når vi underviser med, at de selv kan skabe musik, det der hedder Strøm til børn, men sådan set også de store begivenheder, blandt andet Strøm Festival og Bas under Buen.
En af de ting, som jeg har været meget glad for at få støtte fra, det er blandt andet fonden og kommunen, som sagt. Men det er sådan set også de store typer ind i Statens Kunstfond, hvor jeg har siddet hele formiddagen i dag og bokset. For det handler selvfølgelig også om at få skattekroner ud til at blive til noget rigtig fedt. Og lige præcis med Statens Kunstfond i dag, der var det altså lidt af tårtrækkeri, som nu har været 14 måneder, men som forhåbentlig ser ud til at gå rigtig godt, også til næste år. Og det siger lidt om, hvordan det er at være kulturaktør. Der skal kæmpes. Det skal der. Men der skal også værdsættes, når folk kommer og siger tak for godt arbejde. Så derfor vil jeg gerne sige tusind tak for det store bifald. Tusind tak til fonden. Tusind tak alle sammen. En fyr, der også, eller en mand hedder det jo nærmest, der også har arbejdet sammen med Frederik Birgit Schmidt igennem en del år i forskellige arrangementer, det er pianisten August Rosenbaum, som underholdt os til prisuddelingen. Det centrale for det her værk, der sker nede i Cisternerne lige nu, er, at vi har placeret et klaver dernede. Der er jo sindssygt fugtigt. Klaveret er rottet ned i sommer, og det står og har det rigtig skidt. Det har det faktisk rigtig dårligt. Og min plan var, at jeg godt kunne tænke mig at suge lyden ud af det her klaver, følge dets disintegration i mødet med det her klima nede i Cisternerne, det fugtige klima. Så jeg havde planlagt, at vi skulle tage derned en gang om måneden, besøge klaveret, høre, hvordan det havde det, optage det, for at dokumentere det her langsomme kvalitetstab, det har. Og så er det ellers bare stået helt af dernede. Det er gået hurtigere, end jeg havde troet, og nu skal man sidde med maske og handsker på dernede, og pille tonerne ud af klangkassen, når man skal spille på det. Så til januar, 10. og 11. januar, der præsenterer vi det her værk, som hedder Opløsning. Det handler om opløsning på både konkrete og mindre konkrete måde. Jeg skal spille en lille smule fra det i dag. Vi kunne ikke hive et dryppende, mukkent klaver ind ad porten. Det havde ellers været meget sejt. Så derfor kommer der til at være en lille samtale mellem klaverer her. Jeg spiller på klaver her, og der er også en optagelse, som vi spiller sammen med, af det her klaver nede i Cisternerne. Det lyder stadigvæk okay. Til januar lyder det sikkert rigtig fedt, så det må I komme og opleve. Tusind tak, jeg spiller musik. Thank you.
så er der jo den store pris, det der hedder Frederiksbergprisen, og det er faktisk på 100.000 kroner. Og det gik til folkene bag Urban 13, dem der holder til under Bispeengbuen. Og de fik den for at have skabt et levende byrum. Og der kom to mand op og modtage prisen. Det er jo en masse, især unge mennesker. Og det var faktisk skægt at høre, og det kan du også høre nu her. Han hedder Alexander Stevns, at holde talen og fortælle lidt om baggrunden for Urban 13. Altså, tusind tak. Først og fremmest, vi er jo sådan lidt yngre islet i dag, og altså vores søde mentor fik jo æresprisen, så vi har jo meget at lære af ham, også i forhold til taleskrivningen og hvordan man lige fremfører det. Så jeg har altså et papir, som jeg vil sådan, læse frem af, men altså der er noget at lære endnu, Frederik. Og bare blive bedre. Ej, lad os lige prøve at give, hvad det hedder, Frederik Birgit Schmidt en hånd mere. Han har fandme haft stor betydning for mange af os. I slutningen af 2017, der fik tre unge mennesker en idé. De ville omdanne det utrygt og kedelige byområde under en motorvejsbro til et sted fyldt med liv og fællesskab. De skrev en 46 sider lang projektansøgning, vandt et udbud om brugsretten og kom siden til at transformere 4.000, nu 5.000 kvadratmeter rum under Bispeengbuen mellem Frederiksberg og Nørrebro. De tre unge mennesker, de havde nok lavet festivaler og events, men ingen af dem var arkitekter eller byggeledere eller håndværkere. Og de havde heller ikke en krone på lommen, for der var nemlig ikke nogen penge i det her udbud. Så, den vilde jagt på midler til projektet, den gik snart i gang. Og Frederiksbergfonden lagde faktisk den første million. Og derudover så lagde de også et godt ord ind hos Realdania, som indvilligede i at invitere de unge mennesker til et pitch i deres store bygning på Jarmers Plads, lige ved H.C. Andersens Boulevard. Efter en time med fortællinger, lækker gratis kaffe, det var vigtigt for os dengang, og svedige håndflader over for en projektchef på 5. sal, så fik de tre unge mennesker at vide, at det her det var en 50-50 situation. Så vi sendte en ansøgning afsted, månederne gik, og så var der et opkald midt i en undervisningstime, vi var stadig studerende på det tidspunkt, til 4 millioner kroner, hvilket var et dejligt opkald, og det gjorde ligesom planerne om Urban 13 til virkelighed. Og nu kunne de første bygninger blive tegnet, planlagt, bygget og fyldt med kultur og iværksætteri. Vi vidste jo ikke særlig meget dengang, så undervejs så var der hjælp at hente for både familie, venner, bekendte, medstuderende, kolleger. De tre unge mennesker, de klarede den kun til de første bygninger, fordi så mange andre mennesker var villige til at give ideen et rygstød. Om det så var til de første arkitekttegninger, byggebudget, kontaktforhandlinger med kommunerne, opstart af organisation, økonomisystem eller hjemmeside. Der var også hjælp fra nogle andre søde mennesker, især fra Frederiksberg Kommunes forvaltning, som sikkert godt vidste, at et alt for stort byråkrati omkring myndighedsprojektet ville stå ideen ihjel. Urban 13 blev en organisation, og siden så blev det et fællesskab og et sted. I dag så har stedet et mantra om at være rum for unge mennesker, der rykker ind på området, og både gæster, deltagere og medskabere. Nærmere bestemt de små med de store idéer. Det gælder blandt andet musikere, kunstnere, eventplanlæggere, kulturmager, arkitekter, byplanlæggere, gadeidrætsspillere, filmnørder, ikke-filmnørder, NGO'er, håndværkere og ganske almindelige unge mennesker, som måske ikke helt ved, hvad de vil.
Da gadeidrætten, eller street under buen, som vi kalder det, ned under Islingbuen, meget kreativt, gjorde sit indtog på pladsen, så manglede der en aktivitet, som kunne være med til at løse en social udfordring med at bygge bro mellem de omkringliggende boligområder, hvor Bispeengbuen jo ligger sådan lige et smørhul mellem et socialt boligbyggeri og ejerlejligheder og andelsboligejere. De tre mennesker, de havde efterhånden fået et helt sling med sig. Nu havde de en plads, et spillested, et iværksætterkontor, der var sgu også toiletter og strøm. Det var heller ikke givet før, og der var også noget vand. Fem meget forskellige gadesportsorganisationer, de kom til Bispeengbuen og manglede et sted at være med deres aktiviteter. Faglighederne blev bragt til bordet. Det unge, men nu også lidt ældre sting under buen, kunne ikke finde ud af at spille gadefodbold. Men de havde lært sig at bygge ting, administrere det, snakke med forvaltninger og skaffe nogle penge, snakke med entreprenørerne. De fem idrætscommunities, de var eksperter i idrætskultur på gadeplan. De vidste noget om gadefodbold, panna, basket, idrættens og gadekulturens samlende kraft. Og på trods af, at de her communities primært bestod af børn og unge mennesker, så vidste de, hvordan man skulle designe det hele på en måde, så ville sikre, at der ikke blev bygget endnu en ligegyldig multibane, men en gadebane, som var lavet af brugerne, som kunne bruges. Bam. De vidste noget, som det allerede eksisterende sling under buen ikke vidste. Og sådan er det med flere stedets nuværende projekter, som knopskyder organisk. Urban 13 udvikler sig nedfra og op med de idéer, der bliver bragt til stedet. På den måde så har alle projektets og organisationens både fortidige, nutidige og fremtidige aktører en aktie i området under Bispeengbuen, det lykkes. Urban 13 startede netop med en idé, men det blev kun til noget, fordi et væld af forskellige mennesker, det er sådan dagens ord. Organisationer, fonde og kommuner besluttede sig for, at det skulle kunne ske. Så kære Frederiksbergfonden, bliv ved med at støtte de små med de store idéer. Tag nogle chancer. Sænk barrierene, så endnu flere kan være med. Kære Frederiksberg Kommune, jeg så et par stykker af jer dernede. Fjern barrierene for at deltage og forandre byens rum. Inviter almindelige mennesker ind i udviklingen. Støt dem. Tag chancer med dem, i stedet for at slå dem oven i hovedet med en myndighedshåndbog. De ved noget, som I ikke ved endnu. Og på den her måde, så er vi sikre på, både min gode makker, Benjamin og jeg, at der sikkert også kommer en nyt Urban 13, eller måske endnu bedre, en ny Frederik Birgit Schmidt i fremtiden. Tusind tak for prisen. Zoologisk direktør Mads Bertelsen. Vi står her ved savannen, og jeg har en masse dyr sammen. Men skal vi ikke starte med de første næsehornene, de største? Ja, næsehornene er jo et af de dyr, der desværre er stærkt truet. Det er de hvide næsehorn, vi har. Der findes jo mange arter af næsehorn. Vi har valgt de hvide, fordi det er dem, vi arbejder mest med i naturen, i en nationalpark i Sydafrika, der hedder Pilanesberg. Vi har også valgt dem, fordi de er relativt omgængelige med de andre dyr, hvor for eksempel de sorte næsehorn, som også findes i Pilanesberg, er noget mere koleriske. Så på den her måde, så passer de hvide næsehorn godt til vores fortælling. Vi håber at kunne råbe nogle folk op om, hvor vigtigt det er at redde dem, og så er de gode til at gå sammen med de andre dyr. Jamen egentlig, de kan gå sammen, det gør det. Det er spidsen ude næsehorn jo ikke, de går jo alene og er lidt aggressiv, ikke? Og lige præcis. Men det er jo hele det bærende element her er jo, at kan man sige, der er to årsager til, at vi gerne vil have dyrene sammen på den måde. For det første så giver det mere plads til dyrene, og det giver mere
adfærdsberigelse til dyrene, fordi de skal forholde sig til hinanden. Og for andet, så giver det også vores gæster et billede af, at dyr ikke lever alene, men som del af et økosystem, eller i virkeligheden som del af biodiversiteten. Nu har I jo de næsehorn, og I plejer jo at få unger, men det kniver lidt i øjeblikket. Ja, vi må sige, den han, vi har lige nu, han er egentlig voksen og kønsmoden, men han har ikke rigtig luret det der. Så der er fin brunst hos hunderne. Han bestiger dem også, men han får altså ikke rigtig klaret det, der skal klares, og derfor er der desværre ikke nogen unger lige nu. Så springer vi over til flodhestene. De går for sig selv, men de hygger sig. Der er så unger. Ja, der er unger, og der er endda to unger på en gang. De kom med 3-4 ugers mellemrum, og det er jo rigtig dejligt. Og når vi siger, at de går for sig selv, så gælder det jo faktisk kun for de voksne, fordi ungerne sniger sig jo nogle gange imellem de her pæle og går ud og blander sig med de andre dyr. Og på samme måde kan de mindre dyr herude, de kan faktisk også godt gå ind til flodhestene. Men det er for at undgå faktisk, at flodhestene skal gå ud og interagere alt for meget med de andre, og i og for sig også for, at de ikke skal indtage den lille dam, der er lige her bagved os. Jamen, den kunne de næsehornene jo, vi springer lidt i det, den kunne de ikke så meget i mere, som de gjorde i starten. Nej, næsehornene går ud og drikker i den og sådan noget. Det er sjældent, vi ser dem helt ude. Der kan de bedre lide at bruge det mudderhul, der er kommet ned i hjørnet. Jeg tror faktisk, det er fordi, i takt med, at det er blevet vådere og dybere, så vælger de faktisk at gå i mudderbad, i stedet for at gå i vand her. Det svarer også til det, de ville gøre i naturen. Men flodhestene, det kan vi se på de store unger, når de er ude. De vil sådan set gerne bo hernede, men det er rensningsanlægget ikke rigtig dimensioneret til, og derfor så vil vi en helst have, de når de skal ud og svømme, og især når de skal møge sig i vandet, at de bruger deres eget bassin dernede. I har 200 han af flodheste. Jo. Hvor gammel er flodhesten, ved du det? Jeg kan ikke huske alderen helt nøjagtigt, men det er altså et par voksne damer. Den ene af dem er i hvert fald over 30, og hannen er yngre end de 200. Jeg kan ikke huske nøjagtigt, hvor gammel. Jeg vil tro, han er omkring 25. Men det går fint, at de får unger jævnligt. Ja, det gør de, og det er jo i virkeligheden, kan man sige, flodhestenes problem i zoologiske haver, at de i en lang periode har fået for mange unger, kan man sige, til hvad der var plads til. I Afrika er der ikke mulighed for at sætte flere flodheste ned. Der er en rimelig stabil bestand, og den bliver begrænset af, at der er for mange mennesker, så det er svært at finde et nyt sted til flodheste, så man kan ikke sætte den der tilbage, og derfor så er der ikke behov for at opdrætte så forfærdeligt mange flodheste. Derfor er der også et par af dem, vi har opdrættet her i København, der er endt som løvemad. Den sidste er dog for nylig sendt afsted til en tysk zoo, tror jeg, det var. Det er jo fint nok. I har antiloper, og I har at der findes et hav af antiloper. Nu har I valgt sabelantilopen. Hvordan er den? Sabelantilopen er også et af de dyr, der er truet, i modsætning til impalaen, der går her bag ved os. Så har vi valgt sablen, fordi der er et avlsprogram, fordi det er en vigtig art at bevare. Og man kan sige, at i kontrasten, der har vi impalaen, fordi det er et af de mest talrige antilopearter i Afrika. Det er simpelthen grundkosten for rovdyrene, og det vil vi gerne give vores gæster det billede af et realistisk billede af en afrikansk savanne. Jamen, der har jeg jo også en imellem de to, ikke? Jo, vi har den, der hedder blæsbuk også. Desværre lige nu ikke ret mange af dem, og det er også en af de truede arter, som vi har, som størrelsesmæssigt ligger lidt imellem de andre, som på den måde viser de her forskellige nicher, der er i sådan et landskab. Men impalaen, det er jo føde til masser af rovdyr, ikke? Jo, det kan man jo sige. Altså, der er jo ikke, altså, alle dyr har jo en rolle at spille i det fødenet, i det biodiversitet, og for de små vedkommende, så er det jo ofte at være føde for de andre, der er deres lod. Og sådan er det i allerhøjeste grad at være impala. De er hurtige, de kan mageligt få en unge per år. De lever i store grupper af hunner, og hannerne er lidt mere løst tilknyttet. Og især de unge hanner, de bliver altså et i stor stil, men jo hele tiden i et balanceret system nok, er der nok, der overlever til, at arten går videre. Så har I strudsene. Hvordan går det med dem? Det går i og for sig fint nok, bortset fra jo, at det er kun to hanner, vi har gående herude. Og det er jo fordi, når strudse yngler, så bliver de ret aggressive og kan være svære at håndtere. Derfor er vi jo faktisk ved at bygge et nyt strudseanlæg herovre bagved, takket være fondsstøtte. Og når det engang står færdigt, jamen, så bliver det faktisk ikke de her, om jeg så må sige, lidt generiske strudse, vi har herude, men den stærkt truede nordafrikanske rødhalsede strudse, vi kommer til at se. Men jeg har også nogle
nogle støjende høns rendende rundt her. Ja, man kan jo løbe ind i perlehønsene, som jo også er en dyreart, der bliver et af mange, og som er en fantastisk lydkulisse. De render rundt, skraber i jorden, spiser en masse insekter, frø og så videre. Det gør de på savannen, det gør de faktisk også her hos os. Og så skaber de altså den her herlige lyd, som for mange er sådan essensen af den afrikanske safari-oplevelse, hvor solen er ved at gå ned, og så kan man høre de der ude i landskabet. Ved siden af har I valgt okapien, som man kalder den afrikanske, som skovgiraffen. Ja, okapien er jo giraffens fætter, kan man sige, og vi har dem her i nærheden, fordi vi har det her dejlige skovbevokset område nede i hjørnet her, og det giver mening at have de afrikanske dyr samlet, men så giver det også mening at have den tæt på savannegiraffen, som man kan sammenligne de to, og selvom de er meget forskellige, så er der også mange lighedspunkter. Hvis man kigger især på hovedet, jamen, så kan man se de her ossicones, som ligner horn, der sidder fast. Man kan se den meget, meget lange tunge, og den er alligevel, selvom den er selvfølgelig længere hos giraffen, der er også den lange hals hos okapien. Nu har I jo valgt en giraffart her, er det noget specielt? Der er jo meget debat omkring, og hvorvidt der findes 7 giraffarter, findes der 9 giraffarter, findes der kun 1 giraffart med nogle underarter. Dem vi har her, det er dem, der hedder netgiraffer, som er en forholdsvis veldefineret gruppe, sammen med Rothschild-giraffen og det, man kalder Angola-giraffen. Og så er der nogle af de andre, som er mere eller mindre veldefineret. Vi her, der går vi med den her, som er den største del af avlsprogrammet i Europa arbejder med. Der er jo også en del af det, at I får unger jævnligt af dem og sådan noget. Og det er en fin sammensætning, I har der. Ja, man kan sige, at vi havde en periode, hvor vi fik en del giraffeunger. Så mistede vi jo desværre vores avlshand for nogle år siden. Og først her tidligere i år har vi fået vores nye han hjem, og han er stadigvæk ung. Og der er altså noget, der skal man altså have en vis højde for at kunne nå. Så lige nu, der tror jeg ikke, at vores hunder er blevet parret endnu. Når det så snart sker, jamen, så får vi formentlig 3 giraffeunger lige i rap de her 16-18 måneder senere. Nu har jeg den dyresammensætning. Har I tænkt jer at lave om på den, eller sætte nogle nye dyr i? Som udgangspunkt, så er vi ret tilfredse med sammensætningen her på savannen, så på nuværende tidspunkt har vi egentlig ikke planer om at lave det om. Men skovgiraffen, tilbage til den går i noget åbent terræn, når man ser den i, hvad kan man sige, naturfilm, så går den jo i en tæt jungle. Ja, og det, hvis den gjorde det, så ville den jo være svær at se her. Så det er jo sådan lidt det muliges kunst. Den går jo under de tætte træer, sådan så at den jo i hvert fald er i et skovagtigt område. Og vi har faktisk, hvis man går ned og kigger, for nylig plantet det mere til, så der kommer noget mere bevoksning. Og vi håber på at kunne lave det lidt tættere, uden at man mister mulighed for at se dyret selvfølgelig. I det ene hjørne her, hvor vi står, der har jeg også den lille surikat. Det er jo et publikumsnummer uden lige. Ja, det kan man sige. Vi står her og kigger på dem. De lever i en stor flok. Det er jo et af de dyr, der virkelig har sådan et socialt system, og når der er balance i det, det er der faktisk her i vores flok, jamen, så er der altid en, der sidder på vagt, der sidder og holder øje med, om der skulle komme rovdyr, en rovfugl forbi for eksempel, og så arbejder de andre med at søge føde. Det er jo noget, vi rigtig gerne vil give videre til vores gæster. Det er faktisk ikke et truet dyr. Det er jo dejligt, men samtidig kan man selvfølgelig sige, at det er der, vi prøver at lægge vores fokus. Men det er dyr, som er vigtigt i forhold til vores naturformidling. Og derfor så kan man opleve surikaten her. Mads Bertelsen, tak skal du have. Selv tak. Thank you.
Onsdag den 23. oktober, der var der en lille begivenhed, kan man kalde det, i det, der hedder håndbiblioteket på Frederiksberg Rådhus. Det var borgmester Michael Windfeldt, der overrakte priserne til ejerne af de præmierede facader, bygningsdele og kunstværker. Der blev hædret med et diplom og en bronzeplakette, som kan sættes op på deres bygninger. Udover facadepræmiering, som det handler om, så var der også rosende omtale til 5 bygningsejere, der modtog diplomer for deres bidrag til forskønnelse af byen. Der var faktisk 21 projekter nomineret til facadepræmieringen, som foregår i 5 kategorier. Butiksfacade, der er bæredygtig kvalitet før 1940 bygninger og efter 1940. Der er også en kategori, der hedder den gode detalje, en, der hedder den hele bygning, og den sidste kategori hedder udsmykning. I den første kategori, der præmieres butiksfacader, som giver et løft til oplevelsen af gade, eller vejen, eller alene, som det jo mest er på Frederiksberg, og tilpasser sig ejendoms arkitektur, og facadeudvalget har valgt at præmiere Frederiksberg snedkeri på Smalle Gade, 32 lige hernede, og jeg skal bede en repræsentant for ejendommen og butikken om at komme herop. Der er et diplom, og så er der sådan set også en, en plakette. Og så er der noget med, at der lige skal tage os et billede, vi skal sige det på mere. Smallegade 32 er opført i 1889. Underfacaden har fået ny farve med påmalet facadeskiltning over butiksvinduer, samt diskret skiltning på ruderne og et gadenummer i folie på indersiden af topvinduet over butiksdøren. Der er udskiftet butiksvinduer og dør. Det er, der er en tilbageføring til, til butiksfacadens oprindelige facadeudtryk. Vinduer og dør er udført i hårdt træ, og døren er malet med linoliemaling efter håndværksmæssig tradition. Frederiksberg Facadeudvalg vil gerne anerkende butiksfacaden for det gode eksempel på tilbageføring af bygningsdele med valg af langtidsholdbare materialer, et markant farvevalg og for et helt stykke udtryk for vores skiltning, bygningsdele og underfacade går op i en højere enhed. Og så citat slut, og så er det bare blevet mega, mega flot. Stort tillykke. Så kan man lige se et billede her, hvor man også kan se før og efter, og jeg håber, I er enige med os i, at det er simpelthen blevet ja, mega flot og meget elegant. Godt. Så har vi i samme kategori her, butiksfacade, har facadeudvalget også ønsket at udtrykke det, der hedder rosende omtale af et andet flot projekt, nemlig Spar på Frederiksberg Allé 53. Og jeg skal bede en repræsentant for ejendommen og butikken om at komme herop. Ejendommen er tegnet af arkitekterne Ole Bøje og Ludvig Andersen i 1906 og fremstår med få undtagelser i original stand. I forbindelse med Spars overtagelse af købmandens lokaler er panelet taget ned. De oprindelige vinduer er istandsat. Indgangspartiet rykket tilbage til den oprindelige placering på hjørnet af ejendommen, og facadeskiltning er reduceret til en mindre over indgang samt 2 mindre udgangsskilte. Butiksfacaden får rosende omtale for at istandsætte og tilbageføre underfacaden til et mere oprindeligt udtryk, hvor særligt de fine topvinduer kommer til sin fulde ret og ikke længere ligger skjult bag et langt og dominerende skilt. Og det kan man simpelthen også bare se, at der er lige bag her, at det er også blevet helt vildt flot. Så tusind tak for det, og stort tillykke. I kategori 2, der præmieres bæredygtig kvalitet for bygninger opført før og efter 1940. Det er, som nævnt tidligere, bæredygtig at vedligeholde og fastholde anvendelsen af den eksisterende bygningsmasse, i stedet for bare at rive ned og bygge nyt.
Fordi den eksisterende bygningsmasse er ofte opført eller udført i høj kvalitet og i arkitektur, som vi er rigtig, rigtig glade for. I den her kategori der er der 2 vinder, og så er der 1 rosende omtale. Og facadeudvalget har valgt at premiere fabriksbygningen på Bernhard Bangs Allé 25-29. Og jeg skal bede en repræsentant fra ejendommen om at komme herop. Nå, og i forhold til begrundelsen her. Udvalget har begrundet premieringen med følgende begrundelse. På Bernhard Bangs Allé 25-29 ligger skotøjsfabriksbygningen fra 1938, der er tegnet af arkitekterne Harbo og Finsen til A.S. Jørgen Petersen og K.'s Videla og Ansbro Fodtøj. Bygningen er en af de få tilbageblevende fabrikker fra perioden på Frederiksberg. Ejendommen er ved ny ejer blevet standsat og har fået nye vinduer, der ligner de oprindelige støbejernsvinduer. Facadeudvalget vil gerne anerkende ejer af ejendommen for at have tilbageført vinduer til det oprindelige udtryk og i stand sætte facaden med genopmaling af skomærkenavnene på det ene trappetårn. Det er bæredygtigt at sikre levetiden og anvendelse af den gamle fabriksbygning, der har høj kulturhistorisk værdi for Frederiksberg. Og selvom der ikke står Bella Radio på den anden af tårn, så synes vi, det er et mega, mega flot projekt, som vi godt kan være meget, meget, meget stolt af. Så er det sådan, at facadeudvalget har for bygningen opført efter 1940, og også valgt at premiere facaden på Rialto-bygningen på Falconer Allé 1-3, som det ligger lige herovre, som vinder for bæredygtig kvalitet efter 1940. Og der skal jeg også bede en eller flere, der har stået om, at komme her. På hjørnet af Falconer Allé og Smallegade ligger Rialto-bygningen, der er tegnet af Esil Christensen og bygningspremieret Frederiksberg Kommune i 65-66. Ejer ejendommen har foretaget udskiftning af facadebeklædningen fra kontordelen over stueetagen. Den oprindelige facadebeklædning er nøje analyseret, og ejendommen vinder bæredygtig kvalitet efter 1940 ved at sikre en forbedret klimaskærm med isolering om høj kvalitet i materialer og efter nøje opmålinger og rekonstruktion af den oprindelige facade fra 1952. Kategori 2 ønsker udvalget også at anerkende bygningsejer, som på en anden måde har passet på det, man rigtig, på det fine, man har. Nemlig efterisolering af ejendommen på Gamle Kongevej 70-72C. Og jeg skal se, om der er en producent for den ejendom. Og I får også her udvalgt begrundelse. Frederiksberggården er opført 1941 og tegnet af arkitekterne Fritz Slegel og Magnus Steffensen. Den 6-etagers randbebyggelse mod Gamle Kongevej blev efterisoleret i 1980'erne uden på betonkonstruktionen. Den er nedtaget i forbindelse med ny udvendig efterisolering, altså op bestående af pudset isoleringsbatch, hvor der er trukket linjer op fra den bagvedliggende beton. Udover i efterisolering af gadefacaderne, så er der isoleret tag, udskiftet vinduer, altan, værn, markiser og facadeskiltene. Ejendommen modtager rosende omtale i facadepremiering 2024 i det, der hedder kategori 2, bæredygtig kvalitet efter 1940, ved at sikre en forbedret klimaskærm med høj kvalitet i udførelse og detaljering, samt forbedrede butiksfacader med ensartede markiser og skiltning. Og der kan vi også se, hvor flot resultat det er endt lige her. Skal vi ikke give dem en stor hånd? Det kan både være småt og stort, det vi premierer i den her fantastiske komité. Fordi den gode detalje kan have stor betydning for oplevelsen af gadeforløb, byrum eller føre den lille ekstra detalje til, der lige passer og giver en særlig oplevelse til den borger, der passerer den her bygning. Og her er det simpelthen vinderen, det er skorstenen på Lighedsvej 11 i den hvide by. Og jeg vil også gerne bede om, at en repræsentant for ejendommen kommer her, hvis vi kommer til stede. Ja.
Nej, i uniform er det godt. Så kigger vi den op. Sådan. Nå, hvad hedder det? Det kan kun være på Frederiksberg, man simpelthen premier skovstikkene. Men det er en mega flot resultat, som man også kan se der. Og udvalget har begrundet premieringen på den her måde. Dobbelthuset på Lierhedsvej 11 er en del af Den Hvide By. Den Hvide By er et boligkvarter på Frederiksberg, der ligger langs Folkets Allé og på sidevejene Frihedsvej, Lierhedsvej og Broderskabsvej. Kvarteret består af hvidkalkede enkelt- eller dobbelthuse, som Frederiksberg Arbejderes Byggeforening opførte 1899-1900 til de ansatte på det daværende Frederiksberg Gasværk. De oprindelige arbejderboliger er opført i en rokoko-inspireret palæstil og tegnet af arkitekterne Gottfried Tvede og Olof Schmidt. Ejer ejendom har nu tilbageført skorstenen til den oprindelige udformning med de rette murede detaljer, således at taget nu atter har den helt rigtige krone på værket til inspiration og glæde for resten af kvarteret. Facadeudvalget vil gerne anerkende ejere for at gå foran i tilbageført til kvarterets oprindelige skorstens udformning. Ejendommen modtager rosende omtale i facadepremieren 2024 i kapitel 3, den gode detalje, for at genskabe, hvad der kunne være at gået tabt i forbindelse med en udvendig efterisolering, men som her netop er blevet et flot murværk til glæde for naboer og for bibliotekarer. Så et stort tillykke. Han er en flot I den her kategori, der er der én vinder, og det er facaden på Borgs Allé 104-106. Jeg skal have en præsent fra ejendommen herop. Ejendommen opført 1907 og tegnet arkitekt Christian Mandrup Poulsen. Ejendommen er en del af en større karibbebyggelse, der ligger på grænsen af Frederiksberg mod Nørrebro. Boligbebyggelsen består af 5 etager med en markant midterparti med barokke detaljer og tårnet og tårnet med spir på hver side. Ejendommens facade er blevet totalrenoveret med murreparationer, pudsning, malerbehandling af facade, vinduer og døre samt håndmalede originale detaljer, så som årstal, navn og Frederiksbergs byvåben, selvfølgelig med de velkendte tre falke. Facadeudvalget ønsker at anerkende ejere af ejendommen for at gå foran i vedligeholdelsen af hele bygningen, så den kan stå smuk og prægtigt til glæde for beboere og forbipasserende og minde os om tiden, der var, men stadig også er, og det er en kulisse for tiden af i dag. Fantastisk flot resultat. Stort tillykke. Rigtig fedt. Dejligt. Nå, du får også lige begrundelsen her. Frederiksberg Allé 41 er opført i 2020 og er tegnet af Kobe. Ejendommen er i sig selv allerede et ikonisk byggeri på Frederiksberg Allé, der består af metrostationen Frederiksberg Allé, butikker og et boliger. Byggeriet er bygningspremieret 2021, og Balance of Time er i et hegn, fuldender det stilfulde bygningsværk med en reflekterende metalkugle på toppen af det svævende tårn på bygningens skadehjørne. Kuglen er 2,4 meter i diameter og kommer med sin rejse rundt faretruende nær tårnets kant. Så de, der ikke kender det trejse, er på nippet til at springe for livet ved blikket rettet mod den størrelse og forhovedet tyngde. Kunstværket cirkulerer på tårnets kant med 60 minutters interval rejsen rundt. Navnet Balance of Times tematiserer balancen mellem at kontrollere og give slip, at bringe livets forskellige kræfter i harmoni. Dertil er der en parafrase over et moderne spir midt på Frederiksberg Allé, hvor det i rækken af de øvrige tårne og spir på alléen markerer sig som et godt symbol på vores tid. Facadeudvalget ønsker med prisen at anerkende kunstværket og bringe verdens kunst til byen og minder os alle om at balancere den tid, vi har til rådighed. Og så vil jeg sige som anekdote, at det, der var blevet sat op, der gik der en uge efter, eller sådan, og så var der en bekymret borger, der ringede og sagde, kuglen er væk! Og det kan jeg berolige med, det er altså fordi, når det blæser meget, så kommer kuglen ind midt på og bliver godt sikret. Så det er ikke fordi kuglen var på vej ned fra eksperten. Ja, præcis. Præcis, præcis. Fantastisk smukt projekt. Skal vi ikke give Balance of Time? I samme kategori, der har vi to rosende omtaler. Den første, det er gavlmaleriet på Nordforsvindvej 14A. Jeg skal se, om der er en repræsentant fra ejendommen. Det er der. Der. Tillykke. Så
Stort tillykke med, nu skal I høre, hvad begrundelsen for det her er. Det er, at på hjørnet af Nordforsalenvej og Hovedsvej, der ligger ejendommen Nordforsalenvej 14-18. Den ejendom var opført i 1903, og gavlen blev efterisoleret i 2021. Gavlen havde før efterisolering et gavlmaleri, der blev kaldt Kastanjen, som desværre dermed gik tabt. Men den lokale billedkunstner, Anne Bundgaard, har siden dekoreret den efterisolerede gavl på opfordring af ejerforeningen. Kunstværket er en hyldest til seismolog Inge Lehmann, som levede fra 1888 til 1993, og var en videnskabskvinde, der blandt andet opdagede, at jordens indre kerne er hård. Maleriet viser Inge Lehmann foroverbøjet, rækkende mod jordens indre kerne, med en muskuløs arm i form af flammer, i en form for flammer. Farverne er afstemt sort, farve for neden, og blå og rosa og gule farver for oven, der harmonerer med de omgivelser, gavlmaleriet indpasser sig i. Asfalt, teglsten, himmel, alt sammen i et meget smukt modernistisk udtryk. Lidt tilbagetrukket ligger fritids- og klubtilbuddet Jokeren, en bygning fra 1951 på Vagtelvej 58. Bygningen var før facademaleriet en hvidmalet og ny bygning, der ikke gav meget tilbage til sine omgivelser. Den lokale billedkunstner, Wendy Bormann, blev sat til opgaven at dekorere bygningens facader, og har sammen med 100 elever fra udskolingen på skolen på Duevej skabt den blå og motivrige facade som baggrund for skolen på Duevejs fritidsordning fra 4. klasse op. Wendy Bormann har i et toårigt workshopforløb haft eleverne til at indfange klubbens værdier og omsætte disse til figurer, som er indarbejdet for stadens dekorationer, som et ekko af det liv, der leves i klubben. Facadeværket er således en samskabelse mellem elever, bygningen og billedkunstnere. Kunstværket modtager rosende omtale for i samskabelse mellem elever og billedkunstnere at give bygningen identitet og udtryk til fremme af liv og glæde for såvel brugere og forbipasserende. Kan vi give dem en kæmpe stor hånd? Det var alt, hvad jeg havde at sige for nu. Det var vist også nok. Men I er rigtig, rigtig velkommen til at blive. Facadepræmieringen har eksisteret siden 2016 og finder sted i de lige år, mens bygningspræmieringen finder sted her i de ulige år. Og der hedder man nybyggeri eller større om- eller tilbygninger. Under coronaen, der lærte vi alle sammen, eller i hvert fald rigtig mange, at det med at synge, det var fantastisk og dejligt at synge sammen også. Og ligesom det med at strikke og andre små hobbyting og lægge puslespil og spille skak, så er der jo ting, der er blevet ved. I øjeblikket diskuterer vi her på Frederiksberg om demenskor eller ej, men det at synge er jo fantastisk. Og så har jeg fået to fantastiske damer her i studiet. Berit, velkommen til dig, okay. Og Birgitte. I har sunget før sammen. Fordi det handler om, at I gerne vil starte et seniorkor. Ja. Og hvordan kom I på den idé? Vi kom på ideen, fordi vi har sunget sammen tidligere i kor hjemme hos mig, hvor min mand spillede harmonika, og det var før coronaen. Det stoppede så på grund af corona, og så fandt min mand ud af, at nu ville han ikke spille harmonika mere. Det har jeg gjort i mange år. Men så begyndte vi så at synge i et Parkinson-kor ude på Amager. Jeg har Parkinson og haft det en del år. Og det var sådan, det var fint nok, men det var ikke lige det sangvalg, vi selv ville vælge. Så vi tænkte, kan vi ikke prøve at finde på noget? Og så talte vi om at prøve at lave et kor i Frederiksberg, eller på Frederiksberg. Jeg bor selv i Valby, meget tæt på Domus Vista også, så det ville passe mig fint, og jeg kommer i forvejen i Medborgercenteret. Så derfor så bliver det der, vi prøver at starte det op i hvert fald. Og vi kan der er mange aktiviteter der. Derude på Nordens Plads. Der er rigtig mange, ja, og det er også, vi ved ikke, hvor meget vi kan fortsætte, hvis nu det bliver forlænget. Ja. Vi starter med at have 4 gratis timer, kan man sige, eller kordage. Ja. Så for at se, om der ligesom er grundlag for at lave et seniorkor på tværs af alder og på tværs af diagnoser, og hvad der nu ellers kan være til hinder for, at man bryder ud i sang. Fordi det også er vanvittigt sundt. Det er sundt. Det giver glæde, og det giver man husker ting og sager fra, man måske engang har sunget nogle sange. Og det giver den der dopamin til hjernen, og til man går derfra og er glad og nynner.
Så det er virkelig så positivt. Det er så dejligt. Og så er der jo nogen af os, der vil sige, at jeg har brummer. Jeg kan overhovedet ikke synge. Det er der mange, der mener, at vi ikke kan. Ja, ja, og jeg har hørt, så er der jo nogen, der siger det modsatte. Hvordan har jeg, hvad med jer? Hvordan, Det er bare at slå sig løs. Ja. Altså, syng. Du skal ikke kunne synge. Det er ikke noget krav. Hvis du har lyst til at synge, det er det, der er kravet. Ja. Så der er ikke nogen, der dukker op, og så siger man, ej kammerat. Det går ikke. Ja, det har jeg ikke indtryk af. Det er som at hive en kat i haven. Nej, så det vidste ikke. Så det har jeg ikke været ude for før. Nej. Altså, jeg har i skolen, da jeg gik i skole, der har jeg jo oplevet, at man blev kategoriseret i sanggrupper. Ja. Jeg kom op til musiklæreren og skulle stå og synge en af en, og så du var A-bar, B-bar, B-bar og B-sanger og sådan noget. Og der fik jeg altid, at jeg var B-sanger. Det vil sige, at jeg kunne ikke synge rent. Nej. Mm-hmm. Så den har jeg gået rundt med lige siden. Ja. Og da jeg sidenhen startede på seminariet, og vi skulle til at have musik, så sad vi i en helt klasse, og der var ikke nogen, der sang med, da læreren han begyndte at spille. Hvorfor synger I? Nej, det har vi fået at vide, vi ikke kan. Vi er B-sanger, ja. Nå, ja, det tænker jeg nok, sagde. Det har jeg hørt før. Så altså, hvis man er opvokset med det, og ligesom har hørt det altid, så kan man godt gå rundt med en opfattelse af, at man ikke kan synge. Ja. Og det kan man så finde ud af, det kan man godt alligevel. Det kan man godt, ja. Det er også noget med ture, er det ikke det? Jo, lige præcis. Jo. Ja. Det er noget med at slippe sig løs og ture det. Ja. Ja. Men det er jo bare også i koret, så hvorfor ikke ture? Ja. Hvorfor ikke gøre det? Er det nemt, altså det er jo også mange, når jeg siger, er det nemt at gå ind og så er man ligesom kommet over og generer det, eller og stiller sig op der, men er det nemt at synge med i kor? Det er i hvert fald nemmere, end at stå og skal synge alene. Ja, det er fordi man kan ligesom finde en gruppe, hvor man stemmemæssigt hører hjemme. Ja. Jeg ved, på de sådan dygtige kor, der skal man kunne noder, altså. Ja. Det behøver man ikke. Nej. Vi satser på, at vores repertoire er det brede repertoire på pop og rock og dansk top og lidt nogle svenske. Og, altså, det som er noget fra højskolen, det er det blandede. Højskole, sangbog, også det. Eva Torp, eller hvad også man nu kan det, finde på. Ja, præcis, ja. Så det bliver noget blandet, så alle burde have en chance for at kende og være med. Ja. Og man kan også få mulighed for at forestå nogle forskellige sange. Ikke? Mm-hmm. Det er ikke noget, som ligger fast. Det er ikke os, der bestemmer det. Det er faktisk ham, der skal undervise. Ja. Ligesom... Har I fundet sådan en? Ja, det har vi. Ja. Så en korleder, hedder det, eller en kordirigent, ja. Er i virkeligheden står allerede på spring. Ja. Så I er ude nu og skal gribe fat i en masse friske, voksne mennesker. Meget gerne, ja. Håber. Med og uden skavanker. Ja, lige det må de gerne have. Der er ikke nogen problem i det. Nej, det er det ikke. Og som det ser ud lige i øjeblikket, kan man også komme til med kørestol. Altså det er kørestolsvenligt. Så det behøver heller ikke at være problem for... Det behøver heller ikke at være problem. Det behøver heller ikke at være problem. Og det vil vi også forsøge, hvis vi skal flytte lokaler. Ja. Det kan godt være, at vi skal det, fordi at medborgercenteret er jo... Ikke overbooket, men det er i hvert fald meget tæt booket. Og vi vil måske gerne have en formiddagstid eller en eftermiddagstid. Er det svært? Ja. Det er, altså, vi har ikke undersøgt så meget nu, men det er jo ikke helt så nemt, som det er at få nogle aftenlokaler, tror jeg. Nej. Men vi har hørt, at der er mulighed på måske på plejehjem eller i forskellige kirker. Som har lånt lokaler. Det kunne være, Ældresagens lokaler måske. Måske, ja. Men Ældresagen har vi så også samme kurs, så... Nå ja. Men det kan godt være, at de gerne vil have også en også. Ja, det kan være, ja. Det tror jeg gerne. Ja. Det skulle ikke undre mig. Ja. Så hvad gør man så, når man så hører jer to skønne damer her, der siger, kom her og vær sammen med os og syng. Hvor skal man så henvende sig? Lige nu har vi jo nogle annoncer, hvad det vil sige. Et opslag på Facebook, på Medborgercenters og på vores egne private, som også så er blevet delt lidt offentligt. Men det kan det godt være svært at finde, jo. Og på Det sker på Frederiksberg har vi også slået den op. Det er rigtigt, ja. Den er på, ja. Så det er meget sådan over Facebook, og det er sådan lidt blandet, for det er ikke altid, det virker. Nej, det er lidt op og ned. Ja, det er det lidt har op jeg og også bemærket, ja. Nogle gange så kapum, siger det så, og andre gange så sker der ikke. Så siger vi ingenting. Det var det mærkeligt. Så skal man bare gøre det igen en uge senere, måske, eller sådan noget. Vi håber da på, at vi... Hvor meget er vi oppe på nu? 10? 10, ja. Okay, så I er faktisk godt i gang. Så vi er på vej. Et lille kor. Ja. Der kan blive til et mellemstort kor. Ja, det vil ikke. Så. Ja. Men det vi inviterer til her i november måned, det er at komme og prøve enten alle fire torsdage, eller et par af dem, hvor meget man nu kan, og så ligesom prøve at se, hvad er det egentlig, det går ud på det her, ikke? Ja. Og finde ud af, om det virker som om, at stemningen er til, at man gerne vil være det også. Sådan ja. Så det er... Og de fire gange her, det er uden beregning, uden betaling. Ja. Fordi det er ligesom at se, om der er, som du siger, interesse for det.
Men efterfølgende vil det jo være til at skulle betale en korleder nogle penge. Ja. Så der må vi have en påregnet noget betaling. Noget betaling, ja. Men ikke overvældende, regner I med. Det så. Må vi prøve at holde nede. Altså, ja. Så ellers må vi finde ud af at søge nogle fonde, eller søge noget tilskud, eller så må vi i gang med det. Ja. Ja. Jamen, det lyder da vildt spændende, og jeg håber, at vi kan vende tilbage og høre, hvordan det er gået. Det vil det være. I kommer her at synge. Ja, det vil vi gerne, men, så kommer jeg på, det er jeg helt sikker på. Birgitte, lige til sidst, sådan, hvad er jeres, altså, hvad er din yndlingskorsang? Hvad er den, du allerbedst kan lide at synge? Ja, det er da svært at vælge, altså. Ja. Altså, det kommer lidt an på, hvad det er for en genre. Kald det kærlighed, for eksempel, den havde vi meget succes med at synge, jo. Lars Lilholt, den ja, er simpelthen... Ja, der er fuld knald på, når jeg synger den, ikke? Og den holder simpelthen i korsang. Det gør den, ja. Ja. Endda meget, synes jeg. Ja. Det har jeg faktisk aldrig hørt i korsang, version, så. Det var mere sådan at synge sammen, og så var der en enkelt anden sted måske, ikke? Men altså, ja, så er det jo bare bragløs, ikke? Der var nogle af sangene, vi bare sang med fuld drøn på, ikke? Og så andre, som vi havde nogle stemmer på, ikke? Ja. Så, ja. Hvad med dig, Birgit? Ja, hvad for mig? Jeg synes også, der er utrolig mange. Jeg kan godt lide meget dansk musik. Ja. Men jeg er også blevet meget, meget glad for, at du kom med alt, hvad der var dig. Den synes jeg også er vidunderlig. Er det en nyere ting? Af Jens Rosendal. Ja, ikke? Ja, den står i højskolen. Ja. Ja, nyere og nyere. Nej. Nej, men det er lidt, men ja, er der relativt. Ja. Men ja, det kan vi godt sige. Det er ikke som i Østen stiger solen op. Nej, nej. Det er betragtet som værende lidt nyere. Ikke? Ja, ikke? Det mener jeg også. Ja. Den er. Det er flere af dem, vi synger faktisk. Ja, ja. De nye, ja. Den nye halvdel. Ja. Den er blevet populær. Den er blevet meget populær. Ja, det er det, hun nævner. Så der er en bred. Ja. Og man må gerne selv komme med gode. Meget gerne, ja. Ja. Jamen, der er også mange Beatles-melodier, der er meget vildere end til korsang. Okay, ja. For eksempel. Ja. Det har jeg sunget tidligere, kan jeg huske. Ja. Jamen, så kan jeg jo høre, der er noget for alle, der kan lide gode ting, kan man sige. Ja. Så jamen, tak fordi I kom, og held og lykke med det. Jo, tak. Ja. Tak fordi jeg måtte komme, Karen. Jamen, selv tak. Til dit dejlige hjem her på Frederiksberg. Ja. Og jeg er jo meget interesseret i at høre lidt om dig. Og hvorfor dog det? Fordi du har jo lavet så mange ting i dit liv. Og du fortsætter. Og jeg tror, jeg har lyst til at starte med at fortælle. Kan du fortælle, hvor du er født? Jamen, det var engang i 1933, og så var det den 26. juli. Ja. Så det vil sige, at du er 91 år? Ja. Og du er still going strong? Ja, sådan det vis, ja. Hvor blev du født henne, Karen? I Skjern. I Skjern Bank. I det, som senere blev til direktionslokale. Det var fordi min far og mor boede hos fars moster i Skjern Bank. Hun var blevet enke efter sin mand, som var bankdirektør, og han havde været med til at bygge banken, og de boede på første sal. Og da han var død, så flyttede min far og mor og min storsøster Marie ind hos dem, og så var jeg jo på vej, og så blev jeg født i Skjern Bank. Så de tror jeg ikke, der er andre. Det er jo ikke noget dårligt sted at blive født, jo. Nej, men der burde jo ligge en hel boks til mig dernede også i kælderen. Det er der ikke længere. Men din far og mor, hvad lavede de? Jamen, far var så, han blev bankassistent i Skjern Bank. Og mor har været ude at tjene fra, hun var 14 år. Og hun havde været i huset hos moster Molly, som boede der i banken. Og hun havde været der to omgange, tror jeg. I starten, der havde de to piger, så der har hun været yngste pige der. Og hun fortalte om, at næsten lige i starten, der skulle hun jo bære sådan en spand med koks op og ned af bagtrappen til at fyre op på første sal i kakkelovnene. Og så tabte hun spanden. Så de her kun de rullede ned ad bagtrappen der. Så det var ikke en særlig god start. Ej, men de blev rigtig glade for hende. Ja. Ja. Men jeg forstår, at din farmor og farfar kom til at betyde ret meget for dig. Jamen, grunden til, at min far boede hos moster Molly, også som barn, det var, fordi hans forældre, de var rejst til Kina. Hans far var rejst ud allerede i 1899.
Og så 2 år efter kom hans forlovede Marie, som er vores farmor, rejste så derud, og de har været sidst i 30'erne begge to, så jeg forestiller mig, at de ikke har tænkt på, at de skulle have børn. Nej. Men så får de først en lille dreng derude, og han dør efter 4 måneder. Og så året efter får de en lille dreng, og så kalder de ham elskede søn. Og det på kinesisk hedder det Aichi. Ja. Så han er den eneste, i hvert fald i Danmark, der hedder Aichi. Ja. Så når de gamle dage fik brev fra Kina for eksempel, så var det nok at skrive Aichi skærm på, så fandt de ham. Ja. Men nu har du jo nævnt Mollys hus flere gange. Ja. Og jeg ved, at det betyder virkelig meget af din historie. Jamen, det gør der det også. Der er både skrevet bøger og... Jeg har jo skrevet en bog om Moster Mollys hus, fordi der skete så meget der hos hende, og vi kom der rigtig meget. Og det er jo Skjern, vi taler om. Ja. Ja. Og det var, da hun flyttede fra banken, så da hun var blevet enke der, så nogle år efter byggede hun huset lidt i den sydlige del af Skjern, og der boede hun selv i stueetagen, og det var et stort hus, og så var der plads til farmor og far, for de kom hjem fra Kina. Men var hun enke, eller hvad? Ja, jamen, altså, hendes mand, bankdirektøren, døde jo altså året før jeg blev født. Sådan var det, ja. Ja. Og så kunne hun jo ikke blive boende, for der skulle en ny direktør jo bo i banken. Ja. Ja, og så var det, hun fik bygget huset nede på Borgsvej, og der kom så farmor og farfar. Og det var så farmor nummer 2, farmor Johanne, som farfar var blevet gift med, efter han havde været enkemand i 6 år. Ja. Og så boede de op på første sal, men de havde fælles husholdning også der, så vi kom rigtig meget. Hvad var Mollys hus for jer? Ja, det var et paradis med en stor have og en lille skov omkring, som vi kunne klatre i træer i, når vi ikke var hjemme hos mor, som jo ikke brød sig om, vi klatrede i træer. Men nede hos moster, hun fulgte aldrig med, hvad vi lavede. Hun rejste stolet på os, så vi lavede aldrig noget virkelig ulykker. Men det var sådan et samlingssted for familie. Ja, og moster Molly, vi var altid juleaften dernede. Og så var der også familie fra Aarhus, der kom hjem en gang imellem. Og det var mosters plejedatter, som var kommet efter 1. verdenskrig, boede hun hos nogle genboere i Skjern. Og da hun skulle hjem for anden gang, hun var 6 år, da hun kom, og så året efter, så løb hun over til banken og så op til moster Molly og sagde, Tante Molly, må jeg ikke godt blive hos dig? Og så sagde moster Molly, jo, det må da godt, lille ærne. Hun hed egentlig Charlotte. Men Karen, det er jo dig, der har skrevet bogen, ikke? Jo, men det er jo om levende mennesker, jeg har skrevet den. Ja, ja. Så jeg har jo valgt det ud, jeg synes, det var vigtigt at huske, fordi det er jo nogle spændende mennesker. Det er jo slægtsforskning. Det er det så også, ja. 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 Ja, det er da blevet til meget mere, end det der med moster Molly i hvert fald. Men ja. Hvordan var ungdommen i Skjern for dig? Jamen, jeg var jo spejder. Det var vi alle 4. Vi var 4 piger hjemme hos far og mor, og der, vi var optaget hele tiden. Og så var vi jo med, det foregik noget der i... Hvad skal vi sige? Altså, ud af spejlet, der foregik jo rigtig meget. Jeg blev også patruljefører på et tidspunkt, så vi lavede mange ting. Og så kom jeg jo vi gik jo i skole i Skjern. Jeg begyndte jo i skolen 1. april, det år krigen jeg startede. Ja. Og jeg kan huske, da jeg gik hjem fra skole, jeg må have været i skole fra 8 til 10 om morgenen, for så gik jeg hele vejen ned af Bredgade, som jo var hovedvej 11. Og der mødte jeg jo hele den stribe og hele det... af tanks og lastbiler og motorcykler og soldater, som kom op igen hovedvej 11, for de skulle jo op fra, de kørte jo op både i Øst- og Vest-Danmark, og hele vejen kom de op igen med hovedvej 11 der. Ja. Så det var jo så de 5 år der, det mærkede vi jo så, vi havde et besøgelsesrum i kælderen. Og, Hvor mange søskende har du? Vi var 4 piger. Ja. De 4 piger? Ja. Det har været noget at holde styr på, tror jeg. Ja, min ældste søster Marie, hun blev jo diakonisse. Hun har jo været herovre på diakonissestiftet. Ja. Ja, så da hun flyttede herover, hun boede så på Martabo, som ligger på Peter Bangsvej herover. Ja. Og da hun boede der et år, så flyttede hun over på diakonissestiftet. Hun blev søsterelev derover eller sygeplejeelev. Og jeg flyttede ind i hendes værelse, så der boede jeg i 2 år, så vi havde hinanden herover. Ja. Og så fik jeg jo to børn er født herinde på diakonissen, så for ikke så længe siden, der sad jeg i dejlig varme, det var den 17. september, der sad jeg herude i solskin og dejligt mellem 2 og 3, og så blev jeg tænkt på, at 100 meter herfra havde jeg siddet sammen med jordmoren uden for diakonissen lige før, og så kom han af kl. 3 der. Ja. Men var du sådan en, der gik ud og dansede for eksempel? Nej, det gjorde vi ikke rigtig i Skjern. Skjern, det var jo et intermissionsmiljø. Ja.
Og derfor så alt det, der hed dans og kortspil. Jeg var gammel før, jeg vidste, hvad det var kortspil. Det var, jeg troede, det mest almindelige kortspil, det var æselspil. Det var det i hvert fald hjemme hos os. Ja. Så, det, så I var intermissions? Ja, det var så tredje generation. Ja. Så det har, den måde, vi har oplevet det på, vi har aldrig følt det som et, nogen, et bånd eller spæring. Nej. Fordi altså, det er jo ligesom om, at det de hørte den ældre generation til. Men moster Molly og vores bedsteforældre, de var heller ikke sådan sorte. Tværtimod, men drak I øl og vin? Og, eller? Ja, vi drank ikke vin i Skjern, og vi spillede ikke kort. Og, nej. Og vi gik ikke til dans, og men, vi gik heller ikke i teater. Nej, men det var jo typisk for egnen. Men så flyttede du til Frederiksberg? Ja, og det var så fordi... Hvordan kan det være? Jamen, det var så fordi, jeg fandt ud af, at jeg skulle være lærer. Ja. Vi var to lærer, der uddannede, og to sygeplejersker i familien. Og vi fire piger der. Ja. Og så var det min sydfarmor nummer to, som selv havde været uddannet som lærer, og så havde undervist på, i Silkeborg på langs skole der. Og så var hun blevet KFK-sekretær. Hun blev ved med at sige, at I skal have en uddannelse. For det havde vores mor jo ikke fået, og det var der ikke ret mange. Så jeg var den første, der kom i gymnasiet i Skjern, altså i familien. Ja. Og så var det jo færdig. Så var det, så sagde far, altså da jeg så fandt ud af, at jeg godt ville være lærer, så sagde farmor, så skal du på Sales skole. Du løber jo ind i en person på et tidspunkt. Ja. Hvor sker det henne? Ja, vi havde en onkel og tante i Esbjerg, og det var vores onkels gode ven, der var præst ved Godthåbskirken. Og min farmor, hun kendte også familien, så selvfølgelig skulle jeg hen og hilse på dem også der. Ja. Så det var så Helges far og mor, jeg hilste på der. Ja. Og Helges mor synes jo, at jeg skulle hjem og have et godt måltid mad. Det havde hun gjort til andre studerende, der havde, som Helge havde haft. Så kom jeg jo hjem, og så kom jeg med i ungdomskredsen i GU, og der var jeg så med. Vi havde noget der, hver tirsdag aften, der var jeg så over med. Og så, mens Helge og jeg var forlovet, der var vi 3 måneder i Amerika på hver sin ungdomslejr, hvor vi var camp counselors. Så det var en stor oplevelse at være derovre. Og så kom vi tilbage, og så blev vi gift. Så I klikkede simpelthen bare? Jamen, vi havde jo begge to interesser for opdragelse og ungdom, og at der skulle være mening i det, vi gik og lavede. Ja. At, og det, som for mig og for Helge også har betydet rigtig meget, det er det der, at man selv er aktiv. At være kreativ, det er jo simpelthen det, det handler om. Ja. Og det kan man ikke være alene, man skal være det sammen med andre. Ja. Fordi så sker der et fællesskab, og så opstår der noget nyt. Helt enig. Ja. Men hvor er det så, I bosætter jer sammen? Jamen så først får vi det. Og grunden til, at vi havde bryllup i februar måned, 7. februar, hvad det var, at vi kunne få en lejlighed. Ja, det var i 59. Ja. Ja. Der kunne hvor blev I gift henne før? I Skjern Kirke, selvfølgelig. Nå. Ja. Der kom så hele familien over. Ja, det kunne hverken være Godthåbskirken eller Frederiksberg Kirke. Det skulle være Skjern. Det var Skjern, ja. Og det var så grunden til, det var fordi vi kunne få en lejlighed. Det var en nybyggeri hen på Langlandsvej. Der var der ligget en gammel biograf, som hed Loppen. Og det var blevet fjernet, og så blev der bygget et hus med 2 opgange, det ligger der endnu, og så fik vi en lejlighed der. Udover det, så betalte jeg 75 kroner for at gå på seminariet om måneden, og så spiste vi for cirka 1 krone om aftenen, og min veninde og jeg lavede mad. Hvor er Helge født henne? Jamen, Helge er født på den klinik, der lå der på Østerbro, tror jeg, hvad det er. Så han var københavner simpelthen? Ja, men hans far var præst ved Vandløse Kirke på det tidspunkt der, og hans, Helges fars familie, det var jo Lundblad-familien, de er kommet fra Sverige på et tidspunkt, og vi har prøvet at spore lidt tilbage, vi kan ikke finde ud af ret meget endnu, men altså, det er Helges, det må høre Helges oldefar, der kom til København, og så blev han, han blev gift i København, de fik jo 4, 5 eller 6 børn, tror jeg, og så blev den ene af dem jo gift med en op i Fredensborg, og der boede Helges farmor og farfar op der, og der var han tit op sammen med sin far og besøgte dem også der. Og så havde de fået 2 børn, og det var så Helge og søsteren. Ja. Så det vil jo så sige, at det var jo
pigen fra Vestjylland, der mødte københavneren. Og Helge var jo så vokset op i, eller var født ude i Vanløse Sogn og kom til Godthåb, hvor han voksede op og boede der på Beringsvej. Der boede han i alle årene, og det var der, vi mødte hinanden. Der havde han så fået et værelse hos naboen inde ved siden af der. Og det var der var han, der ville lade sig kende. Ja. Men efter du var blevet lærer, så uddannede du dig egentlig stadigvæk, jo? Ja, hvad skete efter der? Nogle år, så begyndte jeg at læse på lærerhøjskolen, ja, og læste kantped, ja, og det var simpelthen lykken at komme videre på den læreruddannelse. Dengang jeg begyndte på seminariet, der var der lærermangel, så vi kunne blive færdige på 2,5 år, og det var uforsvarligt, fordi vi skulle overføre vores karakterer fra dansk, både mundtligt og skriftligt, og vi havde sådan noget grammatik. Og det blev vi jo vist nok gode til dengang der, men alt det andet med, hvordan man begynder at undervise børn fra første klasse, det kan man jo ikke bygge gymnasiets dansk undervisning til. Ja. Så på den måde, så kom jeg meget hurtigt ud, og så har hele tiden haft det der mangel af mere, og så, da jeg så kom i gang med at læse, så begyndte jeg et halvt år med at læse teologi og læste kirkehistorie hos, ja, Torben Christensen, og det var en øjenåber, fordi vi læste rigtig meget om oldtiden, og det satte gang. Også interessen for Rom, som du ved, jeg snakker så meget om også. Ja. Var det samtidig med, at du kendte Helge? Jamen, det var så efter, vi var blevet gift. Det var efter, vi blev gift. Vi fik jo en lejlighed på Langelandsvej, ja, og der fik vi Jørgen født, og han blev undfanget der, og så, ja, flyttede vi på Madvis Allé, og fik en lejlighed i 8 år, ja, der. Og så var vi 3 år i Valby, for det var efter, mine forældre var døde i Skjern, så havde vi familien kunne købe det hus derude, så flyttede det, endte med, at det var Helge og mig, der kom derud. Det var slet ikke meningen fra starten, men det blev så os, der kom til at bo der. Og så da Helge blev sognepræst, der var han 10 år kaldskapelan, og så blev han sognepræst, så flyttede vi ind i præstegården. Så det vil sige, at du faktisk videreuddannede dig med små børn? Ja, ja, ja. Og det var, ja, og jeg var så sat ned i, gik ned i timetal. Og mens jeg var på lærerhøjskolen, så var jeg kun på halv tid i skolen, og ud over det, så fik jeg reduktion. Og det tredje år, der fik man oven i købet løn for at læse på lærerhøjskolen, så det var en virkelig gode vilkår dengang. Ja. Men der blev jeg så kendt ped i kristendomskundskab, eller i religion og kristendomskundskab, og havde også en hel masse pædagogik. Men så sker der jo noget, en milepæl i jeres liv. Helge bliver sognepræst. Ja. I Frederiksberg Kirke. Ja. Yeah. Og det er jo der, at både du er kendt fra, og selvfølgelig Helge er kendt fra. Det er klart. For det blev til 40 år. Ja. Nej, alt i alt 40 år var han præst. Ja. Men vi har boet i præstegården i næsten 29 år, ja, tror jeg, det kan blive, ja, til, når man tager. Ja. Ja. Vi flyttede ind lige før jul, og lovede at få nogle møbler ind i huset også der, så vi, ja, kunne holde jul i præstegården det første gang. Og der kom så Helge. Nej, det var da Helge blev indsat første gang. Det var med stor tyk mave på. Der var Jørgen jo altså den første, der kom lige efter der. Ja. Ja, ja. Og så flyttede vi i præstegården 10 år efter mig. Og var det så drømmen for jer? Ja, både og. Vi havde slet ikke troet, det blev der, fordi Helge havde søgt noget andet først også. Og så blev han indkendt til samtale først til Frederiksberg. Og da de foreslog det, så, eller ville gerne have Helge, så blev det Frederiksberg. Ja, ja, ja. Det var et, og så blev et fantastisk sted. Du præstefrue for alvor. Og du havde både din egen uddannelse, du havde små børn. Ja, ja. Det var der noget af en mundfuld. Ja, men at være præstefrue, der er jo forskel på, hvordan man ser på det. Når jeg tænker på Helges mor, der var en, der sagde til mig for ikke så længe siden, som havde været kommet der rigtig meget, og sagde, jeg havde så ondt af fru Lundblad. Hun havde så meget hos gården. Der var mange møder derhjemme i lejligheden. Det var en lejlighed på anden sal. Og der var masser af kaffebord, og de kunne dække op til, jeg tror, de kunne dække op til 30 i lejligheden, 2 stuer og så et soveværelse. Og måske 2 gange om ugen kunne de have møder derhjemme. Ja. Så hun har virkelig haft det hårdt. Ja.
men jeg har da haft det helt af. Vi havde jo et menighedshus, ja. Og vi havde jo, der var mange, der hjalp til. Og fra nu af, så er der jo, eller senere, så er der jo kommet en sognhjælper, som tager alt det, som præstekonen tit lavede i gamle dage, ikke også? Men så havde vi jo altså, om sommeren havde vi jo folk i haven til kaffe, som afslutning på møderne. Og vi havde om julen havde vi som regel også en eftermiddag, hvor vi havde åbent hus, hvor vi kunne være 30 eller 40 eller flere endnu til det kaffebord. Men jeg tænker også, at når man er præste, sognepræstefrue, så forpligtiger det jo sådan ligesom altid at kunne tale med menigheden. Og altså, folk de forventer et eller andet. Det kan da godt være, men så er de nok blevet skuffet ved at tro. Fordi det, men der var så mange, der hjalp til, når vi for eksempel, der var altid, når vi havde masser af æbler i haven, og der flere gange, så sad vi der 5-6 stykker skrællede æbler, ja. Så vi havde store poser med rå æbler i vores kummefryser i kælderen, og den brugte vi sådan noget med i menighedshuset om eftermiddagen også, eller hjemme hos os. Vi havde jo rigtig mange møder derhjemme også. Ja. Og, ja. Men du var jo involveret i rigtig mange ting. Ja, og det var så fordi, jeg kun var på... fordi det foregik så meget i menighedshuset. Ja. Og så fordi, ja, det var en selvfølge næsten, at noget af de ting, der man havde arbejdet med, at det kunne fortsætte også der med skolen. Og så kom jeg jo i gang med, sammen med nogle andre, med en lille udvalg i Bibelselskabet, og skulle også oversætte nogle bøger, eller udgive noget til børn også. Det. Og så nogle skolebøger fra Hasses forlag. Så, ja, og så min afsluttende opgave på lærerhøjskolen, det blev til en bog om billeder i undervisningen. Den har jeg med her også. Ja. Må vi lige have lov at se Helge, som ligger der også? Ja, hvis du viser, ja, han, kan... han har skrevet den her bog, og den er en ud af 12 bøger, som jeg har været med til at være redaktør for os. Vil du ikke lige holde Helge op, så vi lige kan se ham? Ja, rigtigt. Ja, det billede hænger over i kirken, det blev malet, da han holdt op, og til Norden. Ja. Og det er, jeg synes, det er rigtig, det er smukt. Bedre i det store maleri, ja. Det her, det bliver lidt trist. Det er sådan, smukt. Men det er så fint, det over for kirken, der. Han, altså, jeg kender jo så mange mennesker, som har fået foretaget et eller andet bryllup, ja, konfirmation, barndåb. Jeg ved med at sige, at vi blev gift, eller vi har fået haft barndåb der, eller konfirmeret også. Men han var rigtig god. Han havde jo to hold konfirmand ude på ØG, ud over det, han havde i Frederiksberg. Ja. Og så var der rigtig mange forældre, som kom til forældreuniversitetet og møderne der. Også. Ja, så. Ja, det er en travl mand. Ja. Men også en travl kone. Jamen, det er gået op for mig, at det, at vi har været to, og jeg hørte, jeg læste den bog, som Hartmut Rose har skrevet for flere år siden om resonans, og så hørte jeg et prædiken fra Helge Krogh Madsen forleden dag i søndags i kirken, hun nævnede ham igen, og så gik det op for mig, at det der resonans er jo simpelthen så vigtigt, for alene kan man ikke ret meget. Men lige så snart der er to parter, så opstår der noget. Det kommer ikke fra den ene eller fra den anden, det opstår i mødet. Og ud af det møde, der sker der noget nyt. Og på den Helge var formand for Bibelskolen nede på Frederiksberg Allé. Han var med i Mariaforbundet, og han havde timer på ØG. Og jeg var med i de andre Hvad ting. Hvad er ØG? Det var Østersøgades Gymnasium, som flyttede til Kildegård. Der holdt Helge sig op. Han havde konfirmander på Kildegård, men han holdt op med at undervise her. I hvert fald et par år havde en konfirmander derudefra. Ja. Så, ja. Men, ja. Altså, du har jo, altså, har du selv tal på, hvor mange bøger du har skrevet? Nej, men jeg har ikke skrevet dem alle sammen. Jeg har tre, jeg selv er ansvarlig for det hele. Det er de tre der. De andre, dem har jeg været med til, eller været redaktør for, eller så... Og dem har jeg fået hjælp til også der. Ja, det er nyere tid, dem der. Ja. Men den der med billede- og religionsundervisning, den kom så allerede i 79. Vil du prøve at vise os den? Ja, men den er... Hvis du lige vil vise mig den? Nå. Ja. Billeder i religionsundervisning. Ja. Ja, og den var ret spændende. Fordi det var så både gamle og nye billeder. Og jeg fandt jo ud af, at
det er jo et billede, det skal jo ikke bare være en, ja, det skal jo ikke bare være en til pynt, det skal ikke bare være en illustration, det skal være noget, som kan være med til at uddybe, hvad handler det her om. Og det er jo det, jeg synes har været så vigtigt altid, at kristendomskundskab som undervisning, hvad handler det om? Og det handler om at være kreativ for mig at se. Jeg kan, den her bog, som vi skrevet i... Jo, i må vi se den? Efter jeg er blevet pensionist, ikke også der. Og som hvad hedder religions, den? Der står en religionsdidaktik, symbolisering og dannelse. Jeg vil, i dag skulle den have heddet kreativitet og dannelse, fordi jeg mener, at kreativitet det er det, der skal til i skolen til børnene også der. Jeg bliver inspireret af en af de gamle filosofer, ham der hedder Ernst Kersier, som siger, at alle fagene på universiteterne er jo begyndt på, at der er nogen, der har fået ud af noget, og så kommer der nye, som finder ud af det næste, og for næste, og for den får man opbygget fagene med alt, hvad der tilhører. Og det er jo det, der skal ske i skolen også. Man skal jo ikke bare lære fortiden at kende. Man skal være med til at skabe nutiden og fremtiden. Og selvfølgelig skal vi lære, hvad der er i forvejen, men vi skal ikke bare blive stående med det, vi skal komme ud over det. Og det er derfor, jeg mener, når man i kristendomskundskab, der skal man for eksempel blive inspireret af, jeg har brugt for eksempel et temaet, en sten, og den findes jo i masser af udgaver. Og hvorfor er den gået ind i mange af historierne? Ikke også, at man bygger kirker for eksempel, at man stenede en kvinde i gammel tid, og hun ikke havde været utro og så videre. Sådan at det på en eller anden måde finder de kvaliteter, der er, eller de der egenskaber, der er ved stenen, hvorfor bliver de brugt i alle de historier? Og så kan man måske ud fra det bygge videre og sige, hvad gør vi nu selv? Hvad er det, vi bygger videre på? Når du nu kigger lidt tilbage på alle de år, der er gået, er der så noget specielt, som du synes har givet dig mest? Jamen, det er jo også nogle af de store begivenheder, som bliver ved med. Altså, min yngste søster, hun tør livet af sig selv. Og det er jo en af de ting, som bliver ved, plus alle de andre ting, som man kan se, der var noget, som vi kunne have været med til. Det ved, jeg ved ikke, hvad vi kunne have gjort, for hun havde gået og ventet på en god ven, eller ikke, som... Ja, eller i hvert fald ventede på en person i lang tid, som ikke var interesseret. Og hun blev, der gik noget galt med hende, hun var færdig som kant med os der. Det gik også galt. Og så syntes hun ikke, der var noget, hun kunne. Og hvis vi kunne skrue tilbage, så ved jeg ikke, hvad vi kunne have gjort. Men altså, og det bliver ved med at dukke op. Ligesom alle mange, mange andre ting. Og det er det, som... Altså, når man... på sine ældre dage eller gamle dage også begynder at tænke tilbage, så er der så mange ting, man gerne ville have gjort anderledes. Og er det det? Jamen det er det, da vi, og i forhold til andre mennesker også, og hvad man har sagt til nogen, eller man har gjort ved nogen, man kunne sige... vi sagde ikke ude der, hvor man skal være perfekt. Altså. Nej, men se, så har jeg lige læst hos... Jamen der er to teologer, som har betydet rigtig meget. Den ene, det er Paul Tillich, som har sagt, at ud af enhver situation... Det kan være, enhver situation kan være en ny begyndelse. Han siger, at der kan være en frelsende og skabende mulighed, som ikke kan ødelægges af noget som helst. Altså ligegyldigt hvad det er, så kan der komme noget nyt ud af det. Den anden, det er ham, der hedder Bonhoeffer. Han var præst og var mod nazismen og blev fængslet og mistede jo livet, blev hængt frygteligt. Ja. Men han har skrevet så meget for fængslet også der. Og så skriver han noget om, at der i en at der altid er en ny begyndelse. Jeg startede med at læse en tysk kalender, som jeg får til jul. Der stod der et ord, at noget kan, jeg troede, det betød, der er noget, der ikke kan tilgives. Jeg tænkte, det kan ikke være rigtigt. Det kan han ikke mene som præst. Og det hedder vergeblich, nicht vergeblich. Så var jeg jo, da jeg havde set det 5 gange, og tænkte, det kan ikke passe. Så gik jeg hen og tændte den tyske ordbog, og tænkte, så betyder nicht vergeblich, betyder det ikke forgæves. Hvad hedder det ikke? Ikke forgæves. Nej, det er lige det måske. Og det er simpelthen, hvis man taler om, at man skal glemme de gamle ting, eller man skal på en eller anden måde, det er først, når det ligesom, at det ikke er forgæves, der kommer noget nyt ud af det, så er man færdig med det. Jeg har tit tænkt på i kirken, når man får tilgivelse der, så går tingene op igen.
Men hvis man kan ligesom begynde at sige, at det ikke forgæves, ud af det sker der noget nyt. Og den tror jeg på. Og det er det, der gør, at man kan overleve med alle de ting, som man gerne ville have gjort anderledes. Ja. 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 Men nu sidder vi jo i din lejlighed her. Ja. Yeah. Og du bor jo på det, der hedder Klammergården. Ja. Yeah. Som yeah. ligger på Peter Bangs Vej. Ja. Yeah. Og lige op ad Diakonissen. Ja. Yeah. Og lige op ad Marsabro. Ja. Yeah. Og nu sidder du jo og kigger over på Diakonissen, som du snakkede ja. Om før, hvor ja. Du har født begge dine børn. Og der kommer jeg på øjenklinikken derovre, der, hvor der ja. Var fødestue dengang, så der er jeg over mange gange. Ja. Så du har lavet sådan en lille ja. Sluttet cirkel i virkeligheden, ja. Kan man sige. Og så men du har flyttet jeg... jo ind her sammen med Helge. Helge, ja, vi flyttede ind i ja. Den nabolejligheden, så kom vi her ind. Ja. Så de blå møbler her, det er Helges møbler. Nej, sofaen er kommet til senere. Og lampen, der står herovre, det er fra Helges hjem. Og lampen derovre, det er fra Måls og Mollys hjem, og ellers alle de kinesiske ting, de er jo hentet fra Kina og kommet hjem. De kom hjem, farmor og farfar kom hjem i 33, så det tæppe der, der ligger der, som er så slidt, det har været i brug uafbrudt siden 33. Så. Ja, ja. De holder godt. Ja. Men så flytter Karen jo ind her sammen med sin mand. Ja. Og så dør jo din mand desværre. Han havde været rigtig syg, og ja. Vi havde været på hospice i 4 uger ja. Over i Hvide Sande, og det i sig selv, det var et fantastisk sted at være. Helge var blevet opereret for tarmsløb i Herning, og så havde vi været i Holstebro, og så kom vi 4 uger derud i hospice, og så derfra kom vi så her. Så var det, men i første omgang skulle Helge bo 6 måneder på rehabilitering ude i Valby, men så var det kommunen, der sagde, at nu skal vi altså finde noget. Vi havde boet efter præstegården, boede vi på Dalkes Boulevard i 10 år, ja. Men der kunne vi ikke være, for der var trapper, og der var en smal gang ind i lejligheden, så derfor så skulle vi altså have noget andet. Ja. Og så var der ledigt her, og det var en lykke at komme ind ja. I Klammergården. Men Karen kunne jo ikke holde sig i ro. Tror du ikke? Nej. For der gik jo ikke ret lang tid før, at der var en vis person, som skulle lave en aktivitetsgruppe. Ja, men det var... Helge døde jo altså i 11, og indtil ja. Da kendte ja. Vi ikke ret mange her også. Men så, da jeg var alene i lejligheden, så snakkede jeg med Birgitte, som var overfor på Diakonissestiftelsen. Ja. Og vi stod her udenfor på trappen og snakkede om, vi har muligheden, vi har et dejligt beboerlokale nede, og vi har en dejlig have. Vi må have lært hinanden at kende. Og der har jo, tidligere blev det jo brugt, at man kunne lege det som enkelt person og holde fester nede. Det var som en udvidelse af de små, vi kan jo ikke have mange gæster her, vel? Altså, men så kunne man gå ned og bruge det der ja. Og betale for. Men så fandt vi ud af, så kunne vi lave nogle åbent hus arrangementer, og så vi har haft, jeg tænker, vi har 50 eller 60 forskellige til at komme, og masser af gæster udefra. Ja, ja, og, ja. Og så ud over det, så har vi jo altså senere hen fået et aktivitetsudvalg, og vi har fået penge fra kommunen også der, fra Frivillighedsfonden. Og nu har vi set lige nu, så står det lidt i stampe alle sammen. Lidt der er så mange, der er gået væk herfra, der er kommet nye ind, og det her, der har været nogle problemer også, men nu skal vi håbe, at vi kommer i gang igen. Og det eneste ting, vi er helt sikre på, det er, at vi skal holde FN-dag. Og vi skal også der har I jo plantet et træ. Vi har jo FN-træ, ja. Som vi plantede for ja. 6-7-8 år siden. Og så skal vi også holde en mindefest for Birgitte, vores elskede Birgitte. Det, hun bliver kun 61, ja. Og hun døde her ja. Lige inden sommerferien. Ja. Til stor sorg for os alle sammen. Ja. Hun var gode venner med alle, og ja. Vi kunne tale med alle og havde et humør. Og sørgede for, at folk kom ned i haven og kom med is. Og hun lavede middag til vores fælles måltider ja. Dernede 2 gange for og 2 gange efter, og fik hvad som vores mor lavede det. Ja. Og hun var fantastisk. Så vi har virkelig savnet hende. Ja. Jeg håber, at der er nogle flere, der måske godt vil give den op, men om vi skal lave noget ting, for ellers går det i stå, for vi har ikke kræfter nok til at blive ved med alle de ting, som Birgitte kunne stå for. Men ikke nok med det. Så fylder Karen jo 90 år. Jamen, hvad sker der så? Det er da længe siden. Det var sidste år. Ja, men hvad sker der så? Hvad er det, du får i fødselsdagsgave? Jamen, der fik jeg jo nogle dejlige fødselsdagsgaver. Og jeg havde, da jeg blev 80, der nej, var jeg... Nej, nu skal vi lige have 90 år. Jamen, det var så en gave, jeg fik, fordi jeg
havde ønsket, nej, ja, vi havde snakket om, at jeg skulle holde fødselsdag i Rom igen, når jeg blev 90, for det gjorde jeg, da jeg blev 80. Men jeg troede jo ikke på det. Da jeg var nede, da jeg var 80 år, der var jeg sammen med 7 børnebørn, og så Mette Strøm, min søde, gode veninde, og vi havde en skøn uge dernede. Ja, hvornede? I Rom, efter Romturen, så havde vi jo så mange billeder, så der fik vi så lavet den her bog. Ja. Og det jo handler om, at der for 10 år siden, der fik jeg den her bog, for jeg er en af dem, der var med. Det var rigtig hjælp med at lave den her fotobog, og det var fantastisk at den få den. Den er så flot, ja, den bog, og det, der. De sad hun hjemme og lavede, og det kom som en stor overraskelse. Jeg vidste ikke, hun lavede det. Du har skrevet ting og sager. Ja, men altså, det var simpelthen så flot. Ja. Og så, ja, det er et billede af Mette og mig, der står sammen dernede i Rom der. Det kan jeg ikke, du kan se der. Nå. Men så da vi kom hjem, så havde vi jo masser af billeder med, og så tænkte jeg, det kunne jo være sjovt at lave en bog til, og Rikke, hun havde så meget at lave, men hun havde jo født, den der skal du lige se bagefter også der. Så fik jeg en anden en til hjælp med, det er den her en, som hedder Jette, som er rigtig god til med teknikker. Og så fik vi lavet den her med billeder, der er meget mere tekst. De er meget, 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 meget flotte. Ja, det er helt, og det er, altså, man bliver kun klog af at læse dem, det er jo ikke bare billedbog. Nej, det er virkelig. Du kan ikke dy dig. Du skal hele tiden lave noget, og det er så flot, det du laver. Men den her skal du næsten lige se også, fordi det er der, jeg har fra alle mine gamle breve. Jeg har jo nogen fra 1864 og så videre. Prøv lige at vise os den. Du skal ikke, bare sådan der. Så vil jeg, Og så har jeg billeder fra mormor, morfar, far, mor, far, far, moster, Molly, og Marie og Ellen og Bodil. Og så har jeg breve, som jeg har skrevet rent. De er skrevet med gotisk skrift, mange af dem. Jeg har skrevet dem rent, så her både billederne. Og fra Kina er der mange billeder og breve også der. Så, og så, det er mest brevene, jeg har lavet, og så sidst er der nogle billeder i også der. Så. Det er meget, meget flotte ting, det vil jeg sige. Og den har alle børnebørnene fået. De har også fået den der, ja. Men du er begunstiget af et godt helbred. Ja, det har jeg. Altså, jeg har haft noget med øjnene, jeg har haft et ben, der gik fuldstændig. Jeg var indlagt 14 dage, der var dumt, fordi det var, vi er stress, tror jeg, det må have været. Jeg blev undersøgt for alverdens ting, men det forsvandt altså sig selv. Jeg lå 14 dage på Frederiksberg Hospital. Heldigvis. Og det, jeg kan mærke det, når jeg får for travlt igen. Så er der en lille bremse, der siger, så nu kan du godt lige holde lidt pause igen. Ja. Og jeg har haft ene øje også der, og det begynder der. Ja. Altså, man går jo ikke fri for at få nogle skavanker, med at sige, at dine, de er jo simpelthen så små. Jeg havde noget med ryggen af sammenfald, og med knæen og så videre. I 2-3 år fik jeg jo rigtig god behandling på sundhedsvæsenet her. Det var et par måneder, hvor jeg ikke kunne komme ud af sengen, men så blev jeg jo rask igen. Og det men jeg skal fantastisk. Love, at du kom ud af sengen i dag i hvert fald, fordi du fløjter jo rundt. Altså, du er jo her, og det at du deltager i alt, hvad du overhovedet kan komme til. Det er så meget sagt. Jeg synes egentlig, at du kan være meget svær at få fat på, fordi er du til det ene eller det andet, men det er jo alt sammen noget, der giver dig noget. Nej, men der er jo nogle ting, som er. Nej, for eksempel har jeg for nylig været sammen med den klasse i år, derfor. Ja, det skulle lige til at snakke om. De fejrede 60 år for deres skolestart for nogle år siden. Ja, det er helt og så har jeg været inviteret med den flere gange, og det har været så hyggeligt at se den. Og det, jeg har jo. Så I holdt 60 år jubilæum? Jeg har vasket så fik jeg dem, da vi blev gift. Det står i vindueskarmen. Det er lige for den klasse der, ja. Men Karen, jeg glæder mig meget til at blive inviteret til din 110-års fødselsdag. Jamen, det har jeg lovet, du kommer med. Det bliver det ene, eller det, om det bliver her på jorden, eller det bliver et andet sted, det skal du sige, det ved jeg ikke. Altså, jeg tror, det bliver her på jorden. Og det vil jeg glæde mig rigtig meget til, fordi du er en fantastisk person, som har meget at give af. Det har du virkelig. Du er meget berigende at være sammen med. Det er jo alt det, jeg har fået. Altså, jeg tænker på vores barndom i Skjern med familie, mormor, morfar
og så med farmor og farfar, moster Molly og flere andre i nærheden. Og den beskyttede barndom, vi har et gode vilkår, ikke også? Vi var ved Vesterhavet i sommerhus. Men jeg vil sige, klap dig selv på skulderen, fordi du har selv gjort hele indsatsen. Ja, men jo, det er noget, jeg har fået forærende alt sammen. Og ja. Så træffer jeg Helge, og så får jeg hele den der gave, det er at være sammen med ham og familien og præstegården og det hele i Frederiksbergsovn, som har jo været en fantastisk, fantastisk forærende. Ja. Og I har været fantastiske for sognebørnene. Nå. Jeg hører jo kun gode ting, det må jeg sige. Så klap du selv på skulderen. Du har gjort en stor indsats for Frederiksberg. Det er ikke så, det er også pletter, men altså det er andet, det overskygger det. Altså ingen er perfekt. Og så det der nicht vergeblich, det er ikke forgæves. Det er det, som hjælper mig rigtig meget, når jeg tænker på alle de ting, som skulle være anderledes. Ja. Men tak fordi, at jeg måtte komme. Jamen, du er velkommen. Ja, jeg synes, det har været meget. Så ses vi om 10 år, er det sådan der? Ja. Ja, det er mere, det er 20, for det er 110 år, jeg taler om. Nå, var det det? Ja. She want a car and some Cartier. She want a BBL, she want a whip. And you just want time and affection from me. She just love drinking and opening gifts. She just love IG and flexing and flexing. She need somebody to make her feel rich. I need somebody to get rich with me. It felt right, but I think I chose the wrong one. When I'm right, I still end up as the wrong one. Sometimes I'd rather be alone when it's all done. All them demons take a toll in the long run. Christian Dior, Dior. Tell me what we fighting for, Christian. Det er godt nummer. Ja, det er virkelig godt. Det er faktisk godt lide. Det er en remix med OD. Okay. Det er ham, der... Ja, Emmanuel. Ja, Emmanuel er rigtigt. Det er det, der står. Ja. Han kalder sig selv for OD. OD, okay. Alright. Vi var nede i Lithuania, så nåede vi lige at filme det og lave det. Ja. Så det var meget fedt, ja. Velkommen til Naps, som er en... ung, spirende kunstner. Hey! Og jeg vil også gerne sige tusind tak, fordi jeg må komme. Og hyggelig at møde jer. Velkommen til. Tak. Vi er glade for at have dig, og vi kan jo, som vi snakkede om lidt før, før du kom ind i studiet, ikke? Ja. At den video, som vi kommer til at spille også på et tidspunkt, er det din første sang? Nej, det er ikke min første sang, der er det ikke. Men det er en af de første sange, jeg lavede på, på bare, jeg sad derhjemme og satte et beat på, og så... Ja. Så lavede jeg den. Jeg kunne godt lide alt ved den, faktisk. Okay. Og så nu, så hørte Raiden, og han sagde, at den er rigtig god, men der er bare lige nogle ting, der skulle justeres, og så er den faktisk rigtig god, og så lavede han den til den video, I så der, og sang. Vi sad faktisk og snakkede om det her i redaktionen, og vi synes faktisk, at det kunne lige så godt være en sang på radioen, du hørte. Mm. Som så fast, og den begyndte faktisk at... Ja, ej, det er jeg glad for. det er fedt, det er også det, den skal. Ja, det er dejligt nummer, faktisk. Hvad er nummeret for dig? Kan du fortælle lidt om teksten? Ligesom indholdet, hvad er det, du synger om? Den betyder noget for mig, men det er ligesom en anden kærlighedssang, som jeg har lavet.
hvis I hører mine andre numre. Mm. Så man hører ligesom i mange af de andre numre, jeg laver, at det er sådan meget dyb kærlighed, sorg, inde bag i alt den facade, jeg egentlig viser ud til, at jeg går og har det godt. Og... Mm. Men så har jeg også været igennem det med at få knust mit hjerte før, og blive valgt frem, eller en anden blev valgt frem for mig, på grund af, ja, og så fandt de så ud af, at det eneste, de ville have, det var penge, og så kom de måske tilbage igen, og så kunne jeg godt se, at ja, det er altid en historie, mange kvinder har været igennem, og mænd sikkert også har været igennem. Ja. Det er fejl. Det er jo ligesom, når, hvordan jeg tyder videoen i hvert fald, så må du rette mig, hvis det er. Ja. Det er ligesom det materielle versus det ægte. Ja. Det er jo det, som jeg hører dig synge, og så også så ved videoen, som vi kan lige... Det er meget godt beskrevet. Ja. Ja. Ligesom, altså, hvad er ægte, og hvad synes du om de unge om dagen? Hvad deres udfordringer med alt det med Instagram og TikTok og skillene mellem virkeligheden og... Du får jo en til at tænke mere på, altså ja, hvad det egentlig er inde bag i også, fordi at det går jeg også og tænker på. Men som jeg også sagde i starten, det er ligesom en anden sang, jeg har lavet. Ja. Så hvis jeg har rigtig mange numre og sange på vej, hvor jeg også beskriver, ligesom du siger, det materiale, hvad er det egentlig folk, de går og tænker på nu til dags? Er det, hvordan mennesket er, eller hvad mennesket går bag? Altså, en dyr bil, en taske. I stedet for at tænke på personen, der ikke har en dyr bil og taske, indebærer måske meget mere end den person, de vælger. Mm-hmm. Men bare ikke har haft redskaberne til at blive det sammen. Dybt. Ja. Meget dybt. Hvis du skulle nævne et budskab til de unge musikere, som dig selv, hvad ville det være? Et budskab er at give aldrig op, før du når til dit mål, fordi at man kan have dårlige dage, man kan have gode dage, men man vil altid mest lægge mærke til de dårlige dage frem for de gode dage, fordi at mange mennesker går og har det svært og giver det svært op på sig selv, i stedet for at prøve at kæmpe for sig selv og se, hvor meget, hvor stærk man egentlig er og hvad man kan blive til. I stedet for at tænke på, hvad man er, og slå sig selv i hovedet for det. Så bare, ikke give op. Ja, ikke give op. Bare blive ved med at kæmpe, og blive ved med at se the bigger vision og manifest. But I think I chose the wrong one. When I'm right, I still end up as the wrong one. Sometimes I'd rather be alone when it's all done. All the demons take us. Jeg har altid drømt om at synge, og jeg har drømt om, at jeg ser mig selv som større, end hvad jeg har været før. What's in store? Christian Dior, Dior. Tell me what we fighting for. Christian Dior, Dior. A broken heart is what's in store. Why we slowly dying? What's the use of crying when no one is trying? Hvis du skulle vælge en musiker, og du skulle lave en sang med, hvem skulle det være? Så skulle det nok være Rod Wave. Rod Wave. Ja. Fedt. Hvad for en musik laver han? Han laver også dyb kærlighed og livet. Han snakker om livet, ligesom man også hører lidt i den her sang. Ja. Er der en speciel sang med ham, du som virkelig godt kan lide? Han har lavet rigtig mange. Jeg tror, Boys Don't Cry er rigtig god også. Hvor han snakker om, at altså, den hedder Boys Don't Cry, men han snakker om, at mænd kan også godt græde. Og hvor er mine venner, når jeg har sådan nogle der ting, at man skal være der for hinanden. Og, så det ikke kun er altså, når jeg snakker om kærlighed, så det ikke kun er sådan noget om, jeg har fået min hjerte knust af en fyr, og det er det eneste, man snakker om. Men vi snakker også om altså, dyb sorg i hvordan ens liv og sådan nogle ting, og hvordan verden hænger sammen. At se verden på en anderledes måde, end hvad andre gør. Ja. Hvad er det fedeste, du oplevede igennem at lave musik? Det er svært at sige. Jeg tror, hele rejsen op, faktisk, for at være ærlig, det er svært at sige. Det fedeste, jeg oplevede. Hvor er der peaked, hvor du har haft det sådan, tænkt, nej, det her det er fedt? Det er nok nu, hvor I fanger mig nu på den rejse, jeg er på vej til nu med Ray. Okay, han har fået mig til at opleve, at man egentlig kan ligesom være i den der amerikanske verden, bare i Danmark. Ja. Ligesom når du fra du står op til du går ud, det er bare musik i ørerne hele tiden. Ja. Faktisk højt, og du bare synger hele vejen, fordi du føler, at du bare er en rockstjerne fra Amerika. Ja. Fordi han ringer til os, nu skal I til et show her, og nu skal I til Lithuania, og så skal I optræde der, og vi dernede. Vi har det som om, at vi faktisk er
jeg var sammen med Naidia, der også kommer ind efter ja. Dernede og Ray. For os til at føle, at vi bare er i... We succeed our goals, like we almost... Vi er næsten der... Undskyld, jeg helt så skifter ting. At vi næsten er til vores mål. Ja. Fordi vi er i, altså, i lille Danmark. Ja. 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 Har I nogle upcoming shows? Ja, vi har et i morgen. I morgen, okay. I morgen har vi ved Ishøj ja. Byfest. Ja. Vi har lige været til generalprøve. Okay, og... fedt. Hvad er det fedeste show, du har optrådt for? Det fedeste show, det var nok nede i Lithuania, nede ja. Ved... Puh, jeg har glemt navnet allerede. Var der mange mennesker? Ja, der var ikke mange, men det var oplevelsen i ham, der ejede stedet. Han ja. Var den venlighed, han havde, fordi Stemmel. Der har været en hård, altså der var en hård flytur, da vi ja. Landede, kom der noget, jeg forstod eller brækket, ved det ikke endnu. Min tog. Har du forstod din fod? Jamen, jeg ved ikke, om det forstod eller brækket. Ved det ikke endnu? Og du sidder her i stuen? Jamen, der er sket mange ting dernede. Jeg har været igennem meget. Så ja, ja. Du vil musikken, det kan man godt. Ja, ja, jeg har, mit liv er faktisk sjovere i musikken. Det, jeg også så man siger, jeg fortæller det bare i musikken. Ikke? Ja, ja, du fortæller dit liv. Fordi hvis jeg ikke sang, så ville jeg snakke helvede til. Ja, jeg forstår. Jamen, det må man sige, det er, du har ben i næsen, hvis du kommer, ja. Og du vil musikken, hvis du kommer ned med forstod for det. Det synes jeg, ja, det, tak det tager det. Jeg lige hatten af for. Nå, fedt, tak. Hvad hedder det? Din lytter, ja. Hvis du kunne sende med et budskab, hvad vil du sige til dem? Brug musik til mange ting. Det kan godt være, at mange de tror, at musik det kun er, når de skal træne, eller når de skal... Okay, jeg vil sige noget til lytterne. Jeg vil sige til dem, ja. Brug musik, fordi musik er virkelig en stor del af livet. Ja. Jeg vil mene, at hvis kærlighed ikke var en af de største ting på verden, så ville det være musik. Wow. Fordi musik, det får folk sammen. Og... Får folk sammen? På hvilken ja. Måde? Det har sådan en connection, der er bare hele verden, vi lytter til det samme musik, hvis ja. Vi ikke lægger mærke til det. Hvis folk har TikTok eller Instagram, ja, ja. Så lægger man mærke til det. For nu så er det Lil Baby, der er på U-pages. Og det alle går og lytter til nu. Det er det, folk bliver glade for at lytte til. Og ja, de kan ja. Lave... Man kan bruge musikken til at udfolde sine følelser. Det vil sige, hvis du er ked af det, kan du høre trist sange. Ja. Du kan faktisk også høre glad musik, og så blive glad, ja. Hvis man lægger mærke til. Nogle mennesker kan godt ja. Blive lidt hurtigt glad af det. Blive sure. Musik har det med at have effekt på ens... Ja. Humør. Ja, humør også, ja. Ja. Personlighed og humør. Ja, ja, ja. Hvad kan vi forvente dig som kunstner i det næste stykke tid? De kan forvente, at jeg træder stærkt igennem, og jeg har... Ja, jeg føler, jeg har set det her for mig, siden jeg var helt lille. Ja. Ja. Og bare, som om jeg har været en tidsmaskine, og så bare, nu er jeg her, og så ja. Stadig har den samme drøm, som da hvor jeg var hjemme i min fars lejlighed ude på altanen, og bedte til, at jeg vil sidde her en dag. Jeg tror på, at vi kommer til at se dig igen. Ja. Måske i vores lille udmuskning. Det håber jeg da. På MTV eller sådan noget. Jeg fanger jer på ordet. Jeg er gammel musiker. Ja, fedt. Og... Jeg kan mærke, når nogen vil det. Du skal nok... Ja, det er fedt. Det er ikke bedre for at høre mig. Tak for... Og jeg vil sige, jeg bliver stolt personligt, når jeg ser unge musikere, der i den her tid, der kan værdsætte musik så meget. Mm. Som du siger, jeg er helt enig, musik er meget mere end bare musik. Ja. Man kan bruge det til rigtig mange ting. Mm. Og jeg synes, noget af det flotteste, du sagde, det var, at det samler. Det er altid ja, mennesker. Ja. Ja. Hvad betyder det, din kunstnernavn Naps? Hvad står det for? Eller hvor kommer det fra? Altså, jamen, det kommer lidt af, at det var faktisk min veninde, der altid kaldte mig Naps. Jeg blev kaldt 1000 forskellige ting. Ja. Men lige den der, den sad i mit hoved. Ja. Og så tænkte jeg også sådan lidt, at mit navn, det er med N. Ja. A. B. Ja. Jeg hedder Nabila. Nabila? Ja, Nabila. Så det er næsten mit navn og mit efternavn, Shirazi. Okay. Så det er det der S, Naps. Nå, okay. Fedt. Så ikke en nap, men... Nej, men det er med. Ja. Så. Der var mange tanker, der gik igennem. Jeg gad ikke at have mit eget, fordi der er også hende artist, der hedder Nabiha ja. Med et H. Så jeg tænkte bare Naps.
Ja, det er også, det lyder flot, det er ja, godt, ikke? Nemt, sejt. Har du nogle produktioner, som vi kan forvente, at der kommer der en CD snart, eller? Ja. Ja, jeg synes, I skal gå og tjekke ud min Spotify eller YouTube, hvis I ikke har gjort det nu, fordi ja, jeg har nogle rigtig gode numre. Hvis I synes, den der den var god, så se nogle af de numre, jeg har den. Nummerne. Ja. Ja, og vi har et nummer med Naps, DNA's nummer, som hun gerne vil præsentere til vores seere. Det er et dybt nummer, jeg har lavet. Det, ja, det hedder Hjerte Mangler. Ja. Hvad handler det om? Dyb kærlighed. Sådan dyb, ja, virkelig sove og være i kærligheden. Ja. Prøv at høre. Ja. Ja. Starter med held i, knap nok, så jeg engang kan tælle til 10. Alle ting, jeg du har at sige, det er som om, at det er mig, du blamer i. Ja. Det her var ikke lost, mig og dig, vi var to trust and lost. Men nu er det mig, der er fucked. Du gav mig too much pills and drugs. Nu er det mig, der er fucked. For jeg troede på din love. Hvorfor mit hjerte ikke er strong? Det er sårbar. Just wish I could move on. Just wish I could be strong. Hvem har været med til at producere? Hvorfor hold mig? Det var en af de første producer, jeg havde. Jeg bruger ham stadig. Han hedder Daniel. Daniel. Ja. Daniel Williamson. Daniel Williamson. Rigtig god producer. Ja. Hvad betyder cover for dig på den sang? Altså for mig, det var faktisk noget af det fedeste, jeg sidder og laver, fordi at selv sangen siger, at jeg sidder i den her lejlighed, og jeg bliver ved med at være i den her lejlighed, selvom, som vi snakker om med den anden sang, selvom den her lejlighed, det kunne være en af de grimmeste lejligheder, det var, men jeg sad der på grund af, at jeg havde kærlighed til personen inde i lejligheden. Altså det, du skrev sangen? Ja. Ja. Så det var personen, jeg så hans lejlighed, vi var i, og ja, vi, jeg hedder det nu, der var meget rodet, og han drak meget, vi drak meget. Jeg ville helst ikke drikke. Jeg prøvede at ændre ham, det der, når man tror, man kan ændre en person til noget godt, fordi jeg kunne se ham, han havde noget godt. Ja. Men det tog bare så meget af min energi, at den her sang kom ud af det. Og det er det sang, han havde ja, en oplevelse for ham. Jeg sad og lavede den ind på værelse, mens han holdt en fest. Morgenfest. Okay. Ja. Så puttede jeg beat på, og så kom starten. Ja. Starter med held i, knap nok, så jeg ikke engang kan tælle til 10. Så han sidder og drikker, før vi overhovedet, du ved, når at stå op, spise morgenmad, børste tænder, come on. Ja. Ja. Fed historie, man. Ja, det er den også. Så det er din historie fra privatlivet, altså. Ja, det er. Fra din egen oplevelse og din egen liv, som du får beskrevet og formuleret gennem musikken. Det er det. Det synes jeg også personligt nogle gange. Det er det fedeste, end at det handler om alt muligt, som ikke har nogen relevans. Fordi ja, det man hører tit, jeg ved ikke, om du er enig men, som musiker, men man hører mange musikere få en tekst i hånden, som de skal bare synge. Ja. Og så får de en hel masse autotune på. De har ikke nogen personlig forbindelse. Det er det, man kan ikke mærke. Man kan ikke mærke personer, det er derfor, jeg vil vise jer den, fordi at der kunne jeg, ville I kunne, hvis I hørte den, lige præcis, ville I kunne mærke, at der var et dybt sår i den der. Ja, og jeg rejste mig, og det er derfor, det er fedt, fordi ja, kan folk se min rejse derud. Lige præcis. Fra at sidde her, som I så på billedet, det der ødelagte hus, jeg kom fra. Ja. Men jeg tænkte, jeg vil gerne jagte den her drøm musik, fordi jeg føler, at jeg har den ro i musik. Så jeg måtte komme væk fra ham, og så sige, han betyder så ikke mere, end jeg gør for mig selv. Præcis. Dem omkring mig og min familie, de betyder mere, så jeg må rejse mig, og så finde musikken. Han kunne ikke lide at lave musik og sådan det. Okay. Så jeg mistede min stemme også. Okay. Så jeg måtte rejse mig og vide. Du har en flot stemme. Tak. Tusind tak. Men jeg fandt den igen. Det er også derfor, jeg sidder her, og jeg er kommet videre, og jeg er blevet stærkere, som jeg sagde, da jeg var hjemløs. Ja. Eller nu er jeg hjemløs. Da jeg ikke havde et hjem, havde jeg det faktisk mere dårligt, end nu, hvor jeg har et hjem. Jeg var meget hjemme hos ham, fordi det var da, jeg lige var nået at blive hjemløs. Så jeg havde brug for ham, det også lidt. Du går stadig igennem en proces. Ja, jeg går igennem en proces. Jeg havde brug for ham, men jeg endte med at holde af ham. Men i starten havde jeg brug for ham, for jeg havde ikke nogen sted til hende. Jeg havde ikke nogen omkring mig eller noget som helst. Nej. Så det var en, ja, som sagt, dyb. Ja. Det var en dyb sorg, som kunne udtrykke dig ved, ja, ved den sang. Min sang, det er ligesom en rejse hele vejen igennem. Ja. Det er spændende at følge dig i fremtiden. Ja, tak. Jeg ser virkelig frem til det. Jeg synes, du er en rigtig god kunstner. Tak for det. Og jeg synes, at det er meget hudløst ærligt, det du gør, og du også kan hjælpe en hel masse andre mennesker i den situation med din musik, som du selv snakker om, at musik skal hele og forbinde. Ikke? Helt klart. Så jeg synes, det er meget modigt, det du gør. Mm.
Det skal nemlig hele. Det er derfor, jeg tænkte tilbage, bag i tiden. Mm. Der var tro, der var kærlighed, og så var der musik. Mm. Fordi man lavede musik. Der, må der er musik fra fugle, der er også musik fra havet. Alt, altså alt er en lyd. Selv når vi snakker, det er en tone. Lige præcis. Så det, der fik folk sammen, tror jeg også dengang, det var også musik langsomt bygget op. Man sang sammen. Dying, why we slowly dying? What's the use of crying when no one is trying? Don't let her break us.